Du har tændt for pl showet en podcast om verdens bedste liga. Det er selvfølgelig Premier League, og især efter den her weekend. Mit navn er Daniel Siglaug, og med mig i studiet, der har jeg Clark James og Jonathan Ryging Larsen. pl showet vi er bragt i stolt samarbejde med Power. Power, der altså har udvidet endnu en gang, og nu altså også har en butik i Haderslev. Jamen, Altså, det er jo simpelthen en fornøjelse at se, hvordan de bare vokser og vokser. Så hvis man bor eller er på de egne, så er det altså bare med at kigge forbi i den nye powerbutik. I den her uge, der har vi også HelloFresh med, og hvis du allerede nu sidder måske inde på HelloFresh.dk, det kan man jo for eksempel finde på at gøre fra tid til anden, jamen så synes vi faktisk, du burde tage at bruge vores kode HFPL, så sparer du lige omkring 1200 kroner på de første fem måltidskasser, og så er altså fri fragt på den første. Jonathan sidder og tegner til kameraet HFPL. Tak, Jonathan. Jeg, kan ikke Jeg ligt, troede, det, det var et tegnsprog for dem, der <laughs> ikke uh, kunne høre, hvad han sagde. Yes. <laughs> og dobbelt thumbs up. Var det dejligt at lave podcast på den måde, i Ja, ja. det er skønt. Det er skønt. PHA udkommer altså også på video, så tak til dig, der også måtte se med. Vi er altså at finde på samtlige tjenester, der er værd at skrive hjem om. Og hvis du i forvejen er derinde, og endnu ikke har fået smidt en rating afsted, så er det bare med at smide fem stjerner afsted. Vi samler ikke på andet. Så hvis du tænker, ah, en blød fire kan de godt klare, Så så det være. Så smid det efter noget andet. Vi samler kun på femmer her i foretagene. Dejligt at se jer, gutter. I lige måde. Og du har simpelthen valgt at tage ferie. Ja, det har jeg. Jeg trænger til et øh, et afbræk. Jeg havde jo ikke efterårsferie i uge 42, ligesom alle andre normale familier. Så det skulle være nu, og jeg der tænkte lag... du november. No november, ikke? ja, præcis en øh, stor omgang øh, grå smattethed. Øh, der har man brug for at kunne sove lidt længere eller længere. Ja. Øhm, og det fejrede jo med at se Copa Libertadores her lørdag aften. Hold kæft et opgør. Jeg havde fuldstændig misset, at det rent faktisk kom. Så det var rent tilfælde efter Arsenal Newcastle, så, så dukkede den jo lige pludselig også op med vores gamle kammerat Jonas Svart som kommentator. Sikke et opgør. Og jeg sad slet... Jeg synes, jeg har set nogle af de spillere før. Hvem er ham der, den skaldede uh, brasilianer, uh, lidt velpolstret med fipskage, Så kigger jeg ind og så start Det er Felipe Melo. Den mand spiller stadigvæk. Han er 40 år gammel. Juventus og Fiorentina-legende. Og ikke nok med det... Marcelo spiller også mm. for Fluminense. Edinson Cavani for Boca Juniors. Marco Soro, der selvfølgelig var spadet af karantæne. <laughs> og Sergio Romero på kassen. Og den, altså, den levede virkelig op til alle forventninger. Noget oh, really? Der drama Fluminense. De vandt deres første Copa Libertadores nogensinde. Æ, drama for alle pengene. Yeah. Så kan man lidt igen. Sydamerika kan watch med Jonathan nu. Ja, ja. Det er, det Last sådan, from the past. Der er ikke det er en med masser, alle de navne der. Masser United-legender leg også. <laughs> Og man kender i det, når man ser nogle af de der gamle spillere, der har været i ens klub tidligere, og nogle gange så minder det en om bedre tider. Det gjorde det ikke der. Og <laughs> <laughs> det er også tilfældet for dig, Clark. Havde ja. du en dejlig weekend? Åh oh, ja, det havde jeg lige indtil søndag aften, ikke? Men, ja. Øh, ja, okay. men jo jo, jeg kender godt det der, Jonathan, og især omkring øh, i tidsrummet, eller i sådan perioden 2000 og... 10 til 2015 de spillere, der var i, i klubben der. Det er med enkelte undtagelser, men ellers så tænker jeg ikke tilbage på det med fryd og gamle lige frem. Og det var jo sådan, jeg jeg havde ikke noget tilhørsforhold til nogle af de her klubber, før kampen startede. Men da jeg så det der team sheet, så tænkte jeg, jeg holder med Fluminense i <laughs> aften. Okay, okay. Super! Jamen, så er vi simpelthen så klar til at tale man lige om lidt. Hvor er det godt, Jonathan, at du har haft en dejlig dag det skønt. foran hver <laughs> Jeg glæder mig til at høre rigtig meget om, hvad du så tænkte om kampen inden den mm -hmm. her finale. Det er jo for eksempel også den, vi kommer til at åbne med lige om lidt. Men inden da, så skal jeg jo selvfølgelig lige have nævnt, at vi her i pl har det, vi kalder PL-klubben. Og der er en rigtig god årsag til, at øh, man i hvert fald burde være medlem, det er simpelthen, at det er i den her udsendelse, i slutningen af udsendelsen, at vi trækker en heldig vinder af en rejse til det britiske, for at komme over og se fodbold fra verdens bedste liga, Premier League. Den trækker vi sammen med Travel Sense. Det var altså også dem, som vi var på gruppetur med, og hvor der kommer en ny gruppetur i 2024, simpelthen lige nærmest i starten af, af året. Den kan man godt øh, skrive sig klar til i hvert fald. Det tror jeg bliver en øh, rigtig mindeværdig omgang. Men så har vi altså også PL-klubben, fordi du kan få features i fixers, det vender vi også tilbage til, men mest af alt, fordi vi godt kan lide at lave det her. Og så tænkte vi, at det synes vi faktisk, du skal have lov til at bakke op om, hvis du har lyst. Det er der heldigvis rigtig mange, der har lyst til, men lad det være endnu en opfordring om, at hvis der er noget, man er glad for, for eksempel at PL er blevet en del af ens rutine eller vane om mandagen eller tirsdagen. Jeg ved for eksempel, at Arke bruger det, når han skal til fodbold, så, så hører han lige det, inden han skal ud og, og, og give den fuld gas som den store profil ud på Amager og så videre og så videre så er det altså bare med at få bakket op. Så plklubben.dk kan du faktisk taste ind i din browser, hvor end du måtte være på internettet, og så kan du blive medlem fra bare 25 kroner om måneden. Og så kan du altså dele det op derfra, og så se, hvad er det egentlig en enkelt episode måtte koste, ud de mange muligheder, du har for at vinde både præmier og altså få features med i FixTeas. Vi synes selv, det er et knaldtilbud, og vi er rigtig glade for, at der er mange, der har lyst til at være med, men der er som altid plads til endnu flere. Mm. Ja, det er der nemlig. Og hver uge kan man jo vinde en præmie fra Power, vores hovedpartner, og altså en valgfri fodboldtrøje fra Fitzsebo. Lige præcis. Og vi kommer til at trække vinder lidt senere. Vi har dem simpelthen allerede klar her i systemet. Så mit spørgsmål til jer, det er selvfølgelig, er I klar til at tale om en runde, der i den grad ødelægger vores fixtures? Ja, det er vi. Ja, det er vi. <laughs> Super. Jamen så, lad os komme i gang med det. Rigtig hjertelig velkommen til PLT. Premier League svigter aldrig. Weekendens kampe bød på flere gedigende overraskelser, kontroverser og store øjeblikke. Her ser vi selvfølgelig nærmere på braget i Newcastle, hvor Arsenal blev dukket af Havs tændte tropper. Var debatten raser, men hvad skal vi efterhånden tænke og tro? I Luton, der fejlede man sig til et point på eget græs, mens Liverpool kan takke hårdt prøvede Dias for, at det ikke endte med lederlag. Forest sejrede over Villa, Jeremy Doku leverede et one-man-show hjemme for City, og Manchester United fik endelig lidt arbejdsro ud mod Fulham. Mit navn er Danen Siglaug. Med mig har jeg Clark James og Jonathan Røing Larsen. Velkommen til PLC. Vi ligger selvfølgelig for land på St. James Park, hvor Newcastle hjemme tog imod Arsenal. Og vi ved godt, at der er en meget alt overskyggende historie, som selvfølgelig kommer til at øh, blive nævnt her. Men inden vi kaster os over den og hele den øh, battle, der foregår uden for kritstregerne og i medierne og på hjemmesider og alt muligt andet, så lad os komme til selve opgøret. For det her, det er godt nok en fornem skalp for Newcastle, var klar. det må man sige. Øh, og efter lidt slinger i valsen her øh, op til den her weekend, øh, eller hvis vi, hvis, hvis vi tager op til den her uge i hvert fald, øh, hvor, hvor de så rettet godt og grundigt, op på det, både i Ligakoppen med en flot udsejr over, over Manchester United i carabao og så altså det her, øh, den her sejr over Arsenal. Jamen, det, det havde været sådan lidt stop-start for Newcastle i, i indledningen af sæsonen, og øh, og det her det at de er klar til at spille med i, i, i toppen af Premier League, som jeg ser det. Og spille med om pokaler, ikke? Med den her sejr i midtugen, hvor man sparer en hel masse folk, øh, men alligevel hiver et, et kæmpe resultat på, på Old Trafford. Øh, jeg er imponeret over, over Newcastle, øh, som ikke spillemæssigt kommer flyvende ud til det her opgør, men tager imod den gave, de får fra Arsenal-holdet, der antænder dem. Øh. Og det er efterhånden sådan en trade, der ligger til det Arsenal-hold, synes jeg, og det, det, det skal vi nok komme ind på, når vi snakker Arsenal. Men Newcastle tager i hvert fald bestik af den her situation, udnytter den her power, St. James Park for alvor har, bruger det til deres fordel, sætter gang i det hele, og lige pludselig så står man med et resultat i hænderne, og øh, eufori og glæde op til en øh, hektisk periode. Premier League. Ja, 100, men det var også en, en kamp, hvor de to hold, de ligesom øh, neutraliserede hinandens taktiske oplæg, noget som Eddie Howe, han også øh, betonede i sit interview med Sky Sports, øh. men der skal du nemlig som et tophold også finde andre måder at nedbryde modstanderen på, og det blev jo en kamp, som øh, altså, hvor slaget blev vundet på midtbanen. Og der synes jeg, at, Newcastle, altså set over alle 90 minutter, var bedst. og havde det ikke været for Declan Rice, så havde de nok sat sig endnu mere tungt på, på det her opgør. Men ja, jeg tror også, at de, de kommer afsted med alle tre point. Dels på grund af var og dommerne måske, men selvfølgelig også på grund af at det her hjemmepublikum, som bare netop var i ryggen på dem gennem alle 90 minutter. det var et tophold værdigt, det her. Og jeg vil sige, at det er jo nok ikke den mest velspillede opgør, jeg har set mellem de her to hold, som nemlig gerne vil være frontfooted og sat noget sammen offensivt. Men mindre kan også Gøre det, og der var jo virkelig dramatik på det ikke altså kæft nogle hårde dueller og øh, to hold som også er i, er i god form, altså også selvom det her kampprogram, det er det virkelig, virkelig at tage hårdt på på begge mandskaber. Jamen helt sikkert. Øh, jeg synes, Arsenal imponerede de første 35 minutter, i forhold til at de manglede Ødegård, de manglede Gabriel Jesus, og, og hele det her kreative element på, på holdet. Øh, alligevel synes jeg, de formåede at frustrere Newcastle, og netop Declan Rice, var hovedpersonen, jeg synes han var fremragende. Han er fandme god, han er. Jamen det er han. Ja. Han var fremragende i den periode af kampen, og, og jeg synes egentlig, Arsenal... Havde op og hand. Uh, og det mindede mig. Og gr grund til, at jeg siger det her med, at det er trade for Arsenal, uh, med at de sætter modstanderen i gang, jeg synes, det er, en, det er, det er med negativt foretegn selvfølgelig. Uh, og og det, selvom det ikke er to opgør, der ligner hinanden en til en, så kaster det mig lidt tilbage til opgøret på Anfield i foråret, hvor Arsenal har kampen i hænderne i den første halve time. Det havde de i langt højere grad der, før 2-0 og så videre. Men her synes jeg egentlig, at de har formået at skubbe Newcastle ud af kurs. Newcastle kan slet ikke finde det der, de har på hjemmebane i de første 35 minutter. Det føler jeg ikke rigtigt. Men så kommer denne her unødvendige hårde takling fra Kai Havertz, der spiller bolden over på Newcastles præmisser. Mm. Og det synes jeg var unødvendigt. Og et eller andet sted, jeg kan godt forstå, at jeg kunne mærke på flere Arsenal-fans, der havde savnet det her fra Kai Havertz, denne her tændthed osv. Det er jo, det er jo en, øh, en isoleret ting for sig, men i det store billede, synes jeg bestemt ikke, det gjorde Arsenal nogen tjenester. Og derfra Stod der Newcastle på det hele. Men de var også heldige i Newcastle, at det faldt så sent i første halvleg, fordi bølgerne gik virkelig, virkelig højt efter den her episode. Jeg synes godt, man kunne have forsvaret et rødt kort til Kai Havertz her. Jeg synes, det er reckless. Yes. Men det der med, at Newcastle, tre, fire forskellige Newcastle-spillere, totalt mister hovedet og flyver op i ansigtet på dommeren, hvilket udløser tre gule kort på stribe, det er altså det er kritisk, ikke? Og, de har jo fortalt jo også, at han havde sagt i pausen her, I må ikke miste den der gnist og glød, men vi skal simpelthen slutte det her opgør med 11 mand på banen. Og her kigger jeg særdeles okay. på Bruno Chimadas, og det synes jeg er et tilbagevendende problem med ham. Den mand, han har der altså med at miste hovedet. Den albu, han smækker i hovedet på Jorginho, det er mig en gåde, at den ikke bliver kigget igennem bare og udløser et, et rødt kort. Øhm, ja, men den bedste, nu nævnte vi Declan Rice for, for Arsenal, jeg synes Jolinson var helt fremragende for, for Newcastle de to. Det er de to store profiler, som jeg ligesom vil, vil, fremhæve som de bedste i det her opgør. Meget enig. Lad os få taget hul på øh, den store diskussion, som selvfølgelig er her i kølvandet på opgøret. Det var altså en stor del af lørdag aften, hvor øh, nogen valgte at se finale, og andre havde meget travlt på sociale medier. Søndagen fyldte det også meget. Nu er vi kommet til mandag morgen, og så kan man jo måske tænke, at så er der faldet lidt ro på. Clark, kan du ikke lige tage os igennem? Arsenal føler sig jo u, altså ualmindeligt borddæmt i det her opgør. Jo, det gør de, og det kan jeg til dels godt forstå i forhold til den kendelse, der ender med at blive kampens afgørelse altså på det her mål ligeledes det her omkring Bruno Guimaré, som som jeg også føler er heldig at blive på banen alene i første halvleg, men han har også en episode i anden halvleg, hvor han han rammer Fabio Veda på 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 halsen i en aktion og efterfølgende tager Fabio Veder så til til ansigtet, det skal han da være med. Men i, i i den efterfølgende situation kan du men mærke at er... nervbanerne er jo sådan, altså også tilknyttet ja, <laughs> Men men a, han, han er så tændt efterfølgende, så han er også henne og lige markerer på dommeren og sådan. Ja. Altså, han er så overtændt i den her situation Bruno Gimenez og, og er selvfølgelig heldig med at spille kampen færdig, så det er den ene ting, men på mål jeg tror, hvis jeg skal prøve at sætte mig ind i, hvad det er, Arteta øh, han er frustreret over den her situation, så er det selvfølgelig hele opløbet til, at dommeren har, har mistet grebet om kampen. Det føles som om, at der, der er nogle kendelser hver vej, men han står med, med, med den ene trøje på, kan man sige, og, og, er kun fokuseret på, på sit eget hold. Og her ender det så med at blive udslagsgivende i en så stor grad for hans eget hold, så han føler, det er uretfærdigt. Men han kan jo ikke efterfølgende i, på pressemødet sætte finger på, hvad det er, han synes, der, der rent faktisk er fejlen ved målet. Mm. Eller han vil i hvert fald ikke sige det til rapporterne, fordi han mener åbenbart, at det er så åbenlyst. Men jeg synes, der, det, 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 det er sådan meget påfaldende, at det bare er et shit show omkring målet. Det her med, at der bliver tjekket tre forskellige ting, og der mangler bare et kommunikationselement her. Mm. Fordi som, da jeg sidder og ser kampen, tænker jeg, nu tjekker de for offside. Nå, nu tjekker de, om bolden er ud. Okay, nu tjekker de, om der er frispyger. Men der er jo selvfølgelig også flere sekvenser i det mål og Jeg synes bare, at vi mangler at blive taget i hånden omkring hele mm. sekvensen i sin helhed. Og jeg tror, det er det, Tætter står og tænker, jamen, at de ikke kan finde noget her, fordi det virker jo helt absur absurd, at, at det bliver givet, når man ser hele situationen. Er bolden ude? Vi ved det ikke. Vi kan ikke rigtig se det. Der er blevet brugt noget teknologi efterfølgende, der mere eller mindre bekræfter, at den lige akkurat er inde. Men at det... Ja, du sidder og rynker på næsen. Jeg ved heller ikke, om, om, om det er noget, man kan, man kan tage for gode varer. Øhm, øh, Offside lader der ikke rigtigt til at være og så er vi tilbage til eller så ender vi så med den sidste del af det som er det her frispark inde på midten på Gabriel og der kan jeg godt forstå, at han føler sig så uretfærdigt behandlet at til for jeg synes der er frisbane, men der ender vi i den gode gamle øh, ting omkring Clear and obvious. Ja, ja. og skal bare ind og fjerne det her, når det når det realt er til diskussion. Jeg føler også der er frisbane, mm. men jeg har læst mange andre der siger, at de synes der skal mere til. Jeg hører Jamie Carragher sige, at han synes at Gabriel skal vise mere styrke i situationen og stå på benene, og han taler som en centerback. Så jeg ved ikke om det er mig der bare øh, er, er, er hele øh, du er selv centerback jo. Jeg, jeg, har bare svært ved at se, ja. at den kan diskuteres. Den gled uh, han over. Hvilket? Det, ja, du var centerbak. Nå, ja, det er jeg også. Det ja. er jeg også. L. Men det jeg er en meget, meget dårlig centerbak. Ja, det er jeg også. Ramragende på dødbold, det, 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 det blev en lang omgang, men jeg tror, ja, det er fint, ret ja. beset, at Teta at er frustreret over hele processen. Mm og så at en kamp, der er ude af kontrol i forvejen, så ender de med at være på the receiving end af det største kald i kampen. Jeg vender lige tilbage til dig, Clark, lige om lidt inden da, der vil jeg forbi dig, Jonathan, og høre dine tanker om, om, om hele situationen. Er det det rigtige outcome? Er det, det rigtige, den rigtige konklusion, man kommer frem til i den her situation? Nu er det jo, altså man kan jo sige, lovteksten, og det er jo tydeligvis op til, til dommeren at finde ud af, hvad er clearing up, hvis, hvad er de her situationer, hvad, hvad er det lige præcis, at hvad kan man sige, facit skal være? Men mm. Nu, nu har jeg jo ikke lige en dommer ved siden af mig, no. men jeg har dig. Hvad, hvad tænker du, hvis, det... øh, lad os sige, det var dit hold, det var gået imod? Var du ja, blevet rasende? Jeg, ja, det var jeg. Jeg forstår okay. godt, Michael Arteta. Vi har også en whiteboard bag os, hvor <laughs> vi skriver sådan nogle motivational quotes. Og yes. det er altså Arteta, der rød op med, It's embarrassing, it's a disgrace. Og jeg synes, han er ret. Øh, fordi det er jo ikke selvfølgelig er det et udtryk for hans følelser, umiddelbart i kølvandet på det her opgør, som er... Øh, Katastrofalt for dem, forstået på den måde, at de taber tre point til Manchester City i øh, mesterskabskampen. Men det er jo bare et tilbagevendende fænomen. Vi sidder uge efter uge og snakker om dommerne og var. Jeg synes ikke, der er mål her. Men det der med, at man skal trækkes igennem 4-5 minutter, og hvor der så stadig ikke kommer nogen ordentlig forklaring på, hvorfor de når frem til den kendelse, de gør, det er pinligt. Og det leder mig øh... så selvfølgelig hen til det, der er blevet delt vidt og bredt, og i særdeleshed fra Liverpool for en kredse, der netop går på. Hvor var du henne, Arteta, for en måned siden, da vi blev bortdømt mod Tottenham? Det er jo den helt store, hvad kan man sige, sang, der bliver sunget lige nu. Og Clark, det leder mig hen til en pointe, jeg kunne forestille mig, du havde klar i forhold til det. Øh, både og fordi det ikke er tæt job at være øh, øh, forsvarsadvokat for Liverpool, når, når, når Liverpool modtager eller når der opstår uretfærdige ting i retning af Liverpool. Men jeg synes der var en gylden mulighed for at der kunne være øh, sådan en fælles front i retning af forbedring og forandring på denne her øh, del af spillet, øh, da det her faktu da den her faktuelle fejl opstår omkring Luis Dias mål øh, for, for en måned siden. Og der var øh, Michael Arteta, som han var både forstående øh, i sit mm -hmm. øh, interview, da han bliver spurgt øh, op til, at kan ikke om det er, jo jeg tror det er op til næste runde i Premier League, der bliver han spurgt ind til det, og der forklarer han, at de har jo også øh, oplevet ting øh, på, på, på deres egen krop i, i Arsenal-regi, i forhold til det her med varskandaler skandaler osv., øh, men lægger også vægt på i det interview, at dommerne skal have supporter, at det er menneskelige fejl og så videre. Så videre. Og så synes jeg bare, at det klinger meget hult, at man kommer så aggressivt ud på bagkanten af det her, når man er Michael Arteta og Arsenal efterfølgende, der er ude og øh, øh, udtrykke øh, frustration over linjen, eller ikke linjen, over niveauet af dommerstanden i Premier League. Fordi det tror jeg at rigtig mange er så enige i, men det jeg bare føler er sådan lidt... Lidt sløjt her, det er, at det er endnu et statement fra en klub, ligesom det var for Liverpool efter det her med, med, med Louis Diaz-scoring osv. Jeg savner lidt interessen fra klubberne, fra managersne, fra spillerne, fra, eller fra fansene, managersne og klubberne, når de her situationer øh, opstår. Altså, at der er noget fælles front, ikke kun når det rammer dem selv, men mm. sådan generelt, hvis de gerne vil have forandring, jamen så lad os se det onsdag eftermiddag, når der ikke er kamp. Og at vi får en eller anden meddelelse om, nu der er der otte klubber, der er gået sammen om, at det her vil de gerne øh, have ændret, det her vil de gerne lægge pres på osv. Fordi det der med, at det opstår i kølvandet på sådan noget her, det bliver bare, det bliver sgu sådan lidt, øh ja... Svagt, synes jeg. Ja, og det er jo sådan, man kan nærmest cherrypick i forhold til manager, der har sagt noget og gjort noget andet et par uger senere. Vi så det også med Vincent Company for Bønny for ikke så forfærdeligt lang til siden. I bund og grund så handler det jo om, at der skal investeres flere penge i uddannelsen af de her dommer. De skal have nogle bedre værktøjer, og de skal gøres til fuldtidsbrug for. Og i sidste ende, hvis FA eller Premier League ikke vil hoste op, så må klubberne selv gøre det. Så jeg, jeg synes, at løsningen er forholdsvis lige til tror du de har rød klubberne? Nej, det er det jeg mener, ikke. Uha. Uh <laughs> jo, men, men, men det, der, det, er jo, det er jo en proces der kommer til at tage lang tid. Mm. Altså for at vi ser forbedring på banen og øh, hver weekend når vi når vi ser Premier League. Så jeg ved ikke om løsningen er så lige til. Jeg synes også man skal kigge i retning af udlandet og se om der ikke er, er, er bedre dommer på markedet allerede nu der kan implementeres i Premier League right away. Det, det er virkelig altså en blast from the past den her udsendelse med øh, gamle United -COFA. Og Nu hever du også et Louis van Raal citat frem. It's a process. <laughs> <laughs> eller Thomas Frank i Brøndby. <laughs> Herregud. Venner, øhm, hvis man ser glasset som værende halvfuldt i den her situation, så kan man sige, nu er der så tilpas mange, der har fået så dårlige oplevelser, så et eller andet må der jo ske på et eller andet mm. tidspunkt. Det skal dele med være kort klart. Du må gerne snakke videre. Nej, fordi jeg er på vej ved. videre. Det må du, det en må en det anden du ikke gøre. Jeg, sy jeg, sy jeg synes... <laughs> Jeg, jeg synes bare også, at det skal med, at, at, at grund til, at jeg synes, det er lidt svagt, det her øh, statement fra Arsenal og Arteta, er, at der er jo også andre ting i den kamp, hvor de er heldige. Vi snakker Kai Harvards situationen ikke? Altså, hvor det kunne også have ændret kampens forløb fuldstændig, hvis Arsenal var ind med 10 mand efter 35 minutter. Altså, så, så jeg synes også, at det skal med ind i det, at det her, der er ikke sket en faktuel fejl. Altså, der, der er sket en fejl omkring, eller der er potentielt sket en fejl omkring et frispark, men det er der jo ikke bred enighed om, når du spørger Premier League-fans. Så igen, det er, jo, det er jo et kald fra, fra, fra var, som man er uenig i, og yes og lad det være ordene i forhold til selve vardelen. Resultatet kan Newcastle være rigtig rigtig glade for, fordi det betyder altså at man har nogle føling igen med øh, den absolute top af tabellen, hvor man altså stille og roligt har kravlet op efter en øh, rigtig rigtig svag start på sæsonen. Så har man altså virkelig fået styr på det efterfølgende med rigtig mange fine resultater. Det er her endnu en skalp til Eddie Howe og company, som i allerhøjeste grad må være ganske tilfredse med på den her måde i hvert fald. Om men at det var uskyndt i forhold til dommerkendelser og var øh, og jeg ved ikke hvad. Så på den her måde i hvert fald at få tre point, og det er værd at skrive ned i hvert fald. 100 procent, altså, synes jeg, at der, der er flere store præstationer for det her Newcastle-hold. Ja, lad os lige som, få dem med øh, en, en Livramento øh, ude på bakken, der kommer ind i halvlejen i en svær, svær kamp. Lukker fuldstændig ned for Martinelli. Har en lidt uheldig situation til sidst, hvor han river et godt kort ved at lande ned på hans ankel. Færdig nok, men ellers synes jeg, at han lukker fuldstændig den trussel ned. Jeg synes, en Anthony Gordon, som vi har været efter, du og jeg, Jonathan, og jeg har især været banderfører på den der træder alvorligt mm. i karakter for det her Newcastle-hold i, i, i denne her sæson. En pestilens for modstanderen øh, ryger nemt øh, til, til jorden og så videre men det gør han også, fordi han er så hurtig. Så du, altså, når du, når du piller ham i i topfarten, jamen så er han også nødt til at gå ned for at beskytte sig selv, og indimellem måske lidt for let, men, øh, men det lader jeg være op til, til åben debat. Han har haft godt af at have de der 4-5 måneders indkørsel i slutningen af sidste sæson, og så ikke mindst den her U21-slutrunde til EM, hvor han spillede fremragende med England. Det har virkelig kickstartet hans Newcastle-karriere. Øh, til gengæld vil jeg sige, hvis vi skal fokusere lidt på Arsenal, der må man også bare sige, der er godt nok stor forskel på at spille mod Sheffield United hjemme og så Newcastle ude, og de mangler altså at knække den her kode til, hvordan de øh, kan man sige, låser de her forsvar op, som, som placerer sig så dybt, som de gør. De har altså 11 hjørnesparke. Jeg mener, det er 5 eller 6 af dem, der kommer de sidste 5 minutter, men det dog bare aldrig rigtigt at blive farligt. De mangler altså stadigvæk en nier. og så må jeg igen fremhæve en som David Raya. Jeg synes, han er all over the place igen. Clark, du ja. du har lige markeret, du har en meget vigtig pointe og jeg kigger på dig helt så med skyldfølelse, ja. fordi at ja, det er jeg, fint. jeg jeg er nødt til lige at sige et sidste ord om, omkring det her med med Arsenal statement. Jeg er jo enig i bundlinjen, som er at niveauet er for lavt. Jeg savner bare noget bedre timing fra Arsenal og fra klubberne sammen i retning af det her, fordi det er jo trættende, at vi skal sidde og bruge hvad 40% af tiden når vi snakker match of the week på dommer og, og, og kontroverser i, i, i den retning. Det gider vi ikke. Så lad os endelig få noget fælles front, og lad os se nogle klubber øh, bakke op, uafhængigt af at der er sket dem noget. Snart. Lad det være ordene. Nu skal vi videre i teksten. Og så rykker vi ellers lidt tilbage i tiden fordi vi tager simpelthen rundens første opgør. Det var Fulham der på Craven Cottage altså to imod Manchester United. Hvor Newcastle vandt 1-0, så tænkte Manchester United det i hvert fald om lørdagen der. Det er et, et resultat vi godt kan lægge for land med 1-0 sejr ved Bruno Fernandes scoring. Meget meget af affære og det er en pæn måde at sige det på Jonathan. Hold da op. Ja, det er ikke, jeg vil sige, de her tidlige lørdagskampe, det er sjældent at det er sådan et, et festfyrværkeri af en fodboldkamp. Jeg synes måske at det her op opgør på. Stanford Bridge, som vi var over at se mellem Brentford og Chelsea, var undtagelsen, der bekræftede reglen. Uh, to hold, som uh, virkelig har svært ved at få tingene til at hænge sammen i øjeblikket, især offensivt. Nøj, hvor var det uskarpt, og hvor var det bare et opgør, der var præget af... Uh, Hosten og hakken og rigtig mange berøringer øh, på modstanderen sidste tredjedel af banen. Ikke? To, tre, øh, fire, nogle gange berøringer per spiller, før den røg videre i systemet. Øh, super frustrerende at være vidne til. Jeg tænker især som neutral, der sidder man nok og tænker, okay, jeg kunne godt have, have sovet længere eller taget ud og løbet en tur i stedet for. <laughs> øhm, for Uniteds vedkommende er det sindssygt vigtigt dels, at de får et clean sheet, øh, og det kan de takke under na for. Jeg synes, han har spillet sig op. Han har sådan en lidt, lidt sjov stil. Den er altid kvart i Fabian Barthes, øh, men han laver altså nogle, øh, nogle fantastiske fantastiske rådninger indimellem. Øhm, igen synes jeg det er de ser at, i hvert fald fantastiske ud, fantastisk ud ja. mm. øh, Men han har sådan en eller anden mærkelig ting med at Bolden skal skubbes ud midt i feltet. Ikke? Det, det kan godt. Ja, lidt tanker hen på en, en franskmand der er rundt på Old Trafford i, i begyndelsen af dødlere. Øh, men igen synes jeg at det er Maguire og Johnny Evans der er Uniteds bedste. Garnacho var øh, var lyspunktet offensivt øh, efter at Rashford jo også blev øh, blev taget ud af truppen angiveligt fordi han er blevet øh, skadet her i, i løbet af ugen. Mm. Men ja, hvad, hvad er der ellers at sige? Fulham, de savner Mitrovic. De erstatninger, de har hentet ind, de er ikke gode nok, og jeg forventer, at de går gået her i januars transfervindue og, og henter en eller to angriber. Det skal de for ikke at, at blive isoleret nede i bunden en enig, og Stakkels Rodrigo Muniz, der ellers spillede en udmærket kamp, synes jeg, lader jeg ikke til at have den fornødende kvalitet heller, men render ind i en alvorlig knæskade, lader det til at være gradfærdig, mm. da han forlod banen øh, virkelig, virkelig, virkelig ærgerligt senere. ellers så synes jeg faktisk, at du er lidt pæn ved Manchester United, der fremhæver så mange gode præstationer. Jeg synes, at det var virkelig der var usærligt. tre. Jeg jeg for, <laughs> men jeg får altid ved, at jeg er så negativ, ja, så nu prøver jeg rigtigt, at tage det positive det er, først, det er, ikke? Og så... Det jeg. det er også og, og, de får tre point, og til. Øh, tillykke med det, og alt det der. <laughs> Æm, det? det var der andre, der ikke kunne få men men jeg synes det er det er usammenhængende det vi ser og jeg synes det er påfaldende at, at lige meget hvad for en konstellation, der er op foran i øjeblikket, så lader det ikke til, at der er indspillet øh, øh, offensivt. Og ja, Garnacho var var den bedste af, af de rigtig ringe øh, op foran. <laughs> øh, Stakkels Rasmus Højlund, der ligger deroppe, og øh, er fuldstændig isoleret alene, uden en offensiv gameplan. Der er, der er ikke håb for ham i øjeblikket. Øh, står med otte kampe, 0 mål, 0 assist i, i Premier League. Nu rigtig, rigtig sløj start i forhold til slutprodukt den vej rundt. Men igen, ja, vi var inde på det, for et par uger siden. Jeg synes ikke, at man kan klandre ham. Jeg synes, at hans attitude har været fremragende. Jeg synes, at han er steppet op i Champions League, har han leveret nogle, nogle, stærke præstationer. Men det er klart, at vi er ved at være der nu, hvor det, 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 kommer til at sidde i hovedet, hvis ikke han får noget medvind den her vej rundt. Og så synes jeg, at den her midtbane til opgøret er meget ubalanceret. Jeg synes igen, at det er ikke for at tage dansker danskerhatten på, men Christian Eriksen bliver også øh, udstillet i, i, momenter, fordi han ikke har den her opryder ved siden af sig, og så skal han dække større områder, og lidt samme problematik, som vi ser med, McAllister i Liverpool i øjeblikket så spiller han ikke den rolle, han skal, når han ikke har sådan en ved siden af altså. sig. Jeg synes, det er interessant, du øh, fremhæver Rasmus Højlund, fordi øh, jeg synes, det er øh, begrænset, hvor meget man kan klandre ham selv for. Jeg synes, det er et, et managerproblem, det her. En mand, som vil det så gerne, som har et sindssygt stort arbejdspensum, han skal have en klar plan for, hvordan man i sætter ham bedst, og han er all over the place, ligesom David Reier, men øh, på en helt anden måde på den anden, øh, anden del af banen. Han... han tilbyder sig for meget, han trækker for langt ned i banen. Nogle gange er han også helt ude i kanterne øh, ved modstanderens øh, felt. Og det, er sådan lidt, det minder mig lidt om Ollie Watkins under Steven Gerrard i Aston Villa, hvor han også, altså hans arbejdsindsats var der ingen, der kunne sætte spørgsmålstegn ved, men du fik ikke i iscenesat ham til det, han er allerbedst Det er at score mål og til at være fox in the box, og til at ligge og skabe plads. muligvis også for de andre inde i modstandernes lille Det synes jeg er et problem, og det synes jeg falder tilbage fra Ten Hag. Men den ene ting omkring det er selvfølgelig, at assisten mangler til, til mm. Højlund. Det er, altså man, man kan spille, jeg tror, 180 minutters fodbold, og han vil stadig ikke have noget som helst at arbejde med i forhold til at få bolden i kassen og få brudt den her lidt, lidt dårlige stime, må man sige, med, med otte kampe uden mål i Premier League og sige, jeg synes i allerhøjeste grad, at Erik Ten Hag, han har et problem i forhold til en kæledække og måske også en prislap, der brænder lidt for meget i form af Anthony, som simpelthen begrænser Manchester Uniteds offensiv output. Fordi jeg synes jo faktisk, at Nacho er en af dem, som kan tillade sig at smile lidt af sin egen indsats, fordi der er noget fightervilje. Og det er et hold, som er sindssygt ramt af skader, som virkelig kæmper for at få nogenlunde struktur på i hvert fald den offensive del af gameplanen. Men jeg ser rigtig mange gange i løbet både første halvleg, men også ind i anden halvleg, at Anthony står i vejen for de spilmønstre, der trods alt er på plads. Og det kunne være et overlap for en Iron Man Bizarre, vi har en, to situationer, hvor det eneste Anthony skal i situationen, når han modtager bolden, det er at varme den lige til pas, og så sende Van bissaka afsted, skabe det her brud i forhold til den linje, som øh, Fulham står med, sådan så, at man kan få den plads, hvor Højlund for eksempel kunne være den sidste mand på bolden, og få den i, i kassen inde i feltet. Men Anthony står i vejen. Han, han vinder ikke nogen af sine dueller. Han striblinger lykkes ikke. Han er i det hele taget bare en liability for dem. Altså, jeg har talt med dig om, og det er så bagom og bagom kameraet, har jeg talt rigtig meget om, Giv nu bare Pilistri de spilminutter. Det er alligevel et talent, man, man håber på at kunne få noget ud af. Han har en, en fin rolle på det ukrainske landshold, hvor han altså også var med til at slå Brasilien 2-0 osv. Lad nu ham få en komme ind og få den plads, fordi Anthony lige nu, han lever jo ikke op til det. Jeg synes, der er en før i køen, og det er Mason Mount. Ja, men jeg, altså, jeg skulle, altså, jeg skulle lige til at sige, at sige det, jo? ja. den er, ja. nej, men du kan rykke rundt, og Garnaccio har også været god, når han har fået chancen på højre osv. Der, er jo, der er jo altid spillere op, og jeg er ikke nødvendigvis uenig i, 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 en anden end for en Anthony. Det er bestemt ikke uenig Jeg synes også, han underpræstere helt enormt, når vi kigger tilbage på Nikola Pepe i Arsenal og snakkede så meget om ham. Jamen, han havde da trods alt slutprodukt. Mm. Nu snakker jeg bare for at tage en spiller, der blev købt meget, meget dyrt og ikke levede op til forventningerne, spillede fuldstændig i samme position. Meget af kritikken på ham gik også på, at han var enormt endimensionel, enormt etbenet. Og jeg synes, altså det her, vi ser hos Anthony, jeg, jeg har virkelig virkelig svært ved at få øje på en spidskompetence. Jeg fatter det ikke, især fordi Ten Hag har jo vist, at han gerne vil træffe nogle, øh nogle svære beslutninger indimellem, men ja, det virker som om, at han har et soft spot for Anthony, og den, alt det uro, der er ude omkring banen for Anthony med de her anklager om, om vold mod kvinder, det har ikke gjort ham noget bedre. Altså, han spiller også blevet værre af det, og det er der måske ikke så meget at sige til. Jeg forstår ikke, at han, han er værd at foretrække for Pellistrik og Nacho Mason Mounds. Altså, Mason Mount, det, det er jo også... Det skriger til himlen, altså en mand, som Ten Hag så gerne vil have i sommer, at han igen igen starter på bænken. Og når jeg tænker tilbage på Mount i Chelsea, så synes jeg, han var allerbedst, når han var ude på de her kanter i en mm. lidt flydende rolle, hvor han også kunne skifte, skifte side med, med en af sine medspillere. Øhm, fordi det er virkelig, virkelig potentløst og kønsløst i øjeblikket, den her højre side med Anthony. Og jo, Pellistri og nu vender vi tilbage til vores samtale ud om, Pellistris talent, det synes jeg er begrænset. Uh, han mangler noget fysik, han mangler noget, noget tæft, men han går i det mindste ind og griber chancen, og han er jo med i opspillet han til det her. Sigsten, ja. ja. så at ja, sige. ikke? Altså, det er et dårligt forsvarsspiller fuld men han er i det mindste med til at skabe Syns det her det? plads til, til, Bruno Fernandes, der så uh, sikrer United en, en vigtig sejr. Mm. Bon. Jeg kunne godt tænke mig At høre dig sige et par om ham Fordi i sidste uge Der <laughs> var det noget med at Han ikke var Anførbindet værdig og... Jeg synes ikke at Det synes jeg sådan set Stadigvæk ikke han Nogle er, jeg, synes, der, jeg synes der mangler Lederskab på det her Manchester United hold Og det er vildt At, at sige med de navne Der trods alt er holdkortet Ikke var Rane Der også starter på bænken igen øhm men han viser jo, at der er noget individuel klasse. Ikke? Jeg synes, det er rigtig godt sat ind, og det er det, som Bruno Fernandes kan. Øhm, til gengæld vil jeg også sige et andet faresignal. Det er efter kampen, der blev han interviewet med Scott McTominay, og der var jo blandt det fantastisk support igen her på Craven Cottage, så de medrejsende United-fans. Der var et banner, hvor der stod Play Like You Mean It, og journalisten spurgte så Fernandes og Scott McTominay, jamen så I det? Og så sagde McTominay, ja, det så vi godt. Og så kiggede vi faktisk lidt på hinanden og blev enige om, at nej, men de bruger også rigtig mange penge på at følge os uge efter uge. Skulle vi ikke lige give dem noget og være glade for? Bare sådan, er, det er det, der skal til, eller hvad? Ja, hvad, hvad, er det, Ten Hag, han ellers siger til at hvad? Et stykke pap og en ja, men, spritus. Okay. Jeg var snill, og jeg, jeg forstår jeg godt, ja, men, jeg forstår godt, hvor det kommer fra. Det er kip med hatten til fængslet der, men, men, det er også, man bliver med mig også nødt til at tænke over, hvad det er for et signal, man sender, når det er, man er så langt nede i morasset, som de er for tiden. Ja spillemæssigt skidt, men tredje udsejr i streg for første gang siden 2020. Ikke? Og de er kun seks point for top fire, hvilket er sindssygt, så den her sæsonstart i betragtning og to point efter Newcastle, ikke? hvilket også taler ind i, at, at Tunes havde en rigtig svær øh, begyndelse på sæsonen. Og med det sagt, altså, det er Bruno Fernandes to the rescue og alt muligt andet. De er point med Brighton. Ja, yeah. yeah. jeg vil bare lige sige, det er i forhold til de der fortællinger og de store violiner og alt muligt andet, der bliver fundet frem, når vi skal tale om de serbier og, og company. Altså, United er, er lige så gode eller <laughs> lige så ringe, hvis uh, det kommer lidt an på, hvordan man ser det i indværende sæson. Skal vi sammenligne budgetter? Eller? <laughs> ja, nej. <laughs> og det er igen det der sammenligninger, fordi Brighton har så heller ikke vundet en kamp i Premier League siden september. Ja. Ja. Men uh, den kan vi vende tilbage til lidt senere. Manchester United, der er altså sejrer og lige før der fik jeg jo selvfølgelig ikke lige nævnt, men det synes jeg da, vi skal, at Newcastle i uh, den her uge skal i aktion mod Dortmund i den her lidt uh, sjove uh, retur, uh, hvad kan man kalde det, i, uh, i Champions League. Det er et rigtig, rigtig spændende opgave, hvor vi må se, om de kan få revanceret. Arsenal, der møder Sevilla, og så har vi altså uh, Manchester United mod FC København inde i parken. Mm. Se, hold da op, der er rigtig meget god europæisk fodbold. Venner, vi skal simpelthen videre, fordi turen går til G-Tech Community Stadium, og Clark, jeg kunne, jeg kunne lige præcis skimte ud af min øjenkrog, at der er sådan en, en rød alarm-emoji i dine noter. Det, det har jeg aldrig gjort før, men der står bare en lille moped oppe øverst, og så bare en stor rød funkelende alarm Hold da kæft Så kom han sgu på tavlen Jeg sagde det jo ja, Det skal du nok komme. Og Gjorde. det var et rigtig Fox in the box mål Ja ah, det må man sige Det må man sige Han skåler den ind ikke? Hvor gammel øh. tror du Nilmo er? Han er 27 Han er 27? Ja. Jeg troede han var meget ældre Jeg du troede han var ældre. Ja sådan lidt Nå i slutningen af sin karriere Så skal han lige hjem til ja, <laughs> Til klubben der sikrer et han på Engelsk fodbold Han er i sin bedste alder <laughs> <laughs> Ja ja og Det kan jeg bare på, på den kamp på Stanford Bridge Hvor han blev indhentet Af Robert Sanchez ja. <laughs> han er der fandme ikke 27. <laughs> Præcis. <laughs> Det er Ali Kida. <laughs> Om igen. Åh, <laughs> oh, ja. <yeah>. True. Åh. <laughs> oh. Ja, men han kommer på tavlen. <laughs> Fantastisk, fantastisk for ham, fantastisk for Brentford, der jo for alvor øh, har savnet lidt firepower, når ikke lige Visa og MBMO har, har ramt dagen, ikke? Øhm, og et eller andet sted et modigt træk at hente, øh, hente MOP hjem, fordi han er jo ikke, altså han er jo lidt et problembarn, og det er, de steder han har været, han har haft svært ved at falde til, og jeg føler lidt, da, da de solgte ham i sin tid at det var, sku, uh, det var sådan rigtig god timing for både Brentford og i forhold til, til Brighton på daværende tidspunkt. Men han slog heller ikke rigtigt til det, og da Brighton skilte sig af med ham, blev de også bedre. Og, men alligevel, jeg, jeg må sige, at jeg var med overrasket over denne her uh, tilbagekomst, og uh, han har fået tillid fra, fra Thomas Frank, og øh, den betaler han så tilbage her, øh, og i sidste uge med, med assisten til, til Mbremaux i forbindelse med det mål, hvor han bliver indhentet. Øh, så, så et eller andet sted en ganske fin start, ikke? Og, øh, og, og og Brentford, der, der indleder det her opgør øh, ganske fint, men får så deres problemer, og det får de jo blandt andet takket være det her vidunderlige mål af Mohamed Kudus. Og Mohamed Kudus skal ind og spille fast for West Ham nu. Øh, har fået chancen de sidste par gange, men ellers så var det sådan lidt øh, så var han inde, så var han på bænken øh, her i, i begyndelsen af hans West Ham-karriere, men han er så jamen altså fuldkommen fyldt op med kvalitet mm. og er mere end god nok til at spille fast for, for det her West Ham-hold. Jeg kunne godt tænke mig at se ham i lidt forskellige roller, fordi vi har en Michael Antonio op foran, som jeg synes har svært ved at komme frem til, til, til afslutninger og til, til chancer, øh, og er også ved at være over udløbsdato. En ganske fin squad for et hold som West Ham, også med den sæson, de har nu, hvor de skal flere turneringer. Nu spiller de så også videre i, i carabao koppen Og hvor fint der sidst. Ja ja ja, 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 det er rigtigt. Øhm, men, men, jeg mener bare, at som topangriber for West Ham, der, der skal bare mere til. Der ser jeg mere en bogen, der kan køre os derind, eller en kudus, der kan få chancen, som, som falds lige op foran. Og han viser også sine egenskaber her. Både i onsdags i Carabao mod Arsenal, som afslutter, men også her med det her de mål. Og Jared Bowen er den første spiller i Premier league historie til at score i de første seks udkampe i træk. Det er immer væk imponerende. Det, som West Ham mangler op foran, det er nemlig noget bredt, som Clark også siger. Ikke? Fordi Antonio, han, han har stadigvæk nogle kvaliteter, men han er 33 år gammel, han kan ikke spille en hel kamp, og der mangler måske den, den sidste finish især i, øh, i slutningen af sæsonen, ja, når der kommer mange kampe øh, følger af hinanden. Ikke? Ja, ja, jeg synes, det er lidt bagvendt det her, så øh, lad mig lige få den tilbage på sporet, den her snak, fordi Brentford vinder hjemme 3-2 over West Ham United. Lad os mm, ja. lige få nogle ord på Brentfords præstation her. Ja, jeg er man helt sikker på, at altså, det, det er jo en kamp, der bølger. ikke. Kommer foran, kommer bagud, vinder til sidst i sidste ende, og Brentford finder en vej. Altså Det synes jeg er imponerende. Siden vi sad og snakkede om før landskabspausen, hvor de øh, løber ind i kniven mod United til sidst øh, med de her to overtidsscoringer af McTominay, Jamen, der har de vundet tre på Strip, vinder blandt andet på Stamford Bridge, vinder også her endnu et London-opgør, og er nu i top 10 i Premier League, ligger på 9. plads. De, deres pointhøst, som vi ellers sat spørgsmålstegn ved efter det her United-opgør, jamen det er blevet vendt om. Nu begynder man at vride de her resultater ud og, øh, og, og få point på kontoen, som for mig peger rigtig alvorlig i retning af, at der ikke bliver noget third season syndrome. Altså, det bliver ikke Brentford, vi får at se ned omkring den nedrykningsstreg. Der er for meget røv i buksen, og det er kæmpe respekt og kado til, til Thomas Frank og Company. Jamen, der er en upåagtighed og en, en, evne til at holde fast i konceptet og troen på egne evner, selv når det er, at der er modgang i løbet af kampen, når man kommer bagud på, på hjemmebane, øh, mod et hold, som traditionelt set har været gode til at forsvare sig selv. Men det, jeg også hæfter mig ved, det er jo, at, at Brentfords koncept, det virker bare. Det er, at de har høje bolde ind i mod lille felt, som viser ofte, det rent faktisk enten skaber chance eller resulterer i mål. Fantastiske assist af Mathias Jensen igen, og som har været lidt i en svær periode, bliver også skiftet ud mod Chelsea her. Øhm, og vigtigt for Collins, at han også kommer på, på tavlen for sit første mål for Brentford. Jeg synes, han har været deres bedste forsvarsspiller i, i den her sæson. Det er dejligt, at han også får lidt, uh, lidt fame. Mm. Enig. Er der flere kommentarer i forhold til det her opgør? Ja, det er jo en det der. vigtig sak. Det, det, synes jeg. jeg synes godt, at vi kan begynde at sætte spørgsmålstegn, hvad det er for en sæson, West Ham egentlig har gang i. noget af det, som tidligere kendetegnede David Moyes hold, det er, at de har været sindssygt gode til at forsvare sig selv, men de lukker alt for mange mål ind, og det kan lyde banalt, ikke? men hvis du ser på de spillere, som de har i den bagerste kæde, eller inde på midten for den sags skyld med Sushæk. altså det er jo store drenge, de må ikke blive bosset rundt på den her måde i, i hovedspilsduellerne, og det gør de bare her på GTA stadium, det, det er ikke godt nok, og du, i oplægget, der spurgte du også, jamen, er West Ham gået hen og blevet et det er der jo noget, der kan tyde på, fordi de vandt 3-1 over Arsenal i Carabao-koppen, vanvittigt imponerende, og også gang i en fin, mm. uh, fin kampagne i Europa League, men efter en flot start i Premier League, så begynder det mere og mere at minde om det, vi så sidste mm. år, hvor det, er sådan meget, hvor det er meget undervældende. Ja. Det er sådan et make-or-break over de næste fem kampe for, for West Ham, der nu uh, ligger under blandet Brentford mm -hmm. i tabellen, og ligger nede i midten, hvor Altså man skal forvente mere af det West Ham-hold, hvor de er nået hen efter den sejr i Conference League sidste år. Det gode transvindu, vi har været inde på flere gange. Øhm, selvfølgelig er der nogen, der lige skal spilles ind. Kudus er en af dem, og nu lader han til at være der. Nu kommer der fem kampe, hvor man møder Nottingham Forest, Burnley, Crystal Palace. Så kommer Tottenham ind imellem, inden man møder Fulham. Øhm, og, og der går vi altså ind i december, og så nærmer vi os øh, at være halvvejs. Og når de fem kampe er overstået, så skal man være oppe i den bedste halvdel af Premier League og kunne lugte subtoppen. Fordi det må være målet for West Ham at spille med en europæiske placering. Men jeg tror et eller andet sted. Nu ved jeg ikke så meget om det, for jeg er ikke selv West Ham fan, men jeg tror et eller andet sted at man er, man er fin tilfreds så længe at der kommer sølvtøj ind, som det var tilfældet oh, ja, ja. sidste sæson, ikke? Ja, oh, men helt klart, helt klart. Nu det, skal det er en man... lidt sjov strategi, men øh, men den kan også lidt. Ja, den er i hvert fald ikke den virker ikke så bæredygtig, at man skal <laughs> hele vejen til den bedre ende i nogle af de her europæiske turneringer, ikke? Så så nu må vi se. Man er også nødt til at de plejer at sige over i England at Premier League er the bread and the bread and butter, ikke? i forhold til at det det er ligesom mm. det man passer, og så resten det er bonus, men øh, for West Ham har det været den omvendte. Vej rundt, i hvert fald ja. i sidste sæson. De vinder jo bare Europa League i år, ikke? så hedder den Champions League i næste sæson. Men, men i forhold til West Ham og den sådan måde, der er i fanbasen over for David Moyes, så skal man også huske på, hvor det er, de kommer fra i sidste sæson. Der var der altså også lange perioder, hvor hans job var i fare. Og øh correct me if I'm wrong, derude, men jeg tror også, at de fleste West Ham-fans, de har en, en meget, meget lang hukommelse, og, og de har altså været hårdt prøvet, også efter skiftet til London Stadium, så jeg tror, det ligger at boblåne og Bob overfladen den her øhm, ja, bekymring. Det er altså ikke tidligt at, at grave sig ned i arkivet i forhold til West Hams nyere historie, i hvert fald fra Premier League-æren 92 og frem, der er del med mange fortællinger. Bare spørg Carlos Tevez og kom på de. Venner, jeg tror simpelthen, at vi skal videre i teksten, fordi vi skal øh, en tur til, øh, til Burnley, der hjemme mod Crystal Palace. Og her, der er formået Palace altså at vinde øh, 2-0. Palace får lige styr på det efter en øh, periode, hvor jeg jo herfra har siddet og sagt, at jeg er lidt bekymret, men øh, der er jo ikke nogen grund til, for Roy Hodgson skal nok vinde på en tallerken på den front, og så levere de resultater, der skal til. Det frustrerer mig så sindssygt meget, at Vincent Kompany ikke kiggede mod Spurs sidste fredag og jeg tænkte, hvordan lykkedes de med at vinde mod Crystal Palace. Det var at spille tålmodigt. Det gjorde det ikke. De kom ud ganske blazing og jo, det så rigtig rigtig fint ud i første halvleg for Burnley. Der var noget af nogle af de mekanismer man så i, i sidste sæson, hvor det var bolddominerende, hurtigt spil op gennem kæderne, men de er så dårlige på omstillingerne. De kan ikke finde ud af at forsvare sig. Og når du så oveni her, den ligger en masse defensive fejl, så bliver du bare straffet på det her niveau. Altså Burnley burde jo have, have vundet, og jeg mener det er 6. nederlag i træk ja. på hjemmebane, ikke? Ja, og altså, i sidste sæson der tabte de kun 1 af 23 kampe på Turfmore, så billedet er fuldstændig vendt. Vi er tilbage til det her med, at, at de holder fast i et koncept, som bare ikke virker, og det er meget en gåde, at der ikke er mere uro omkring Vincent Kompany og hans jobsikkerhed. Jeg synes, det er så pinligt at være vidne til det her. Ja, det, det er godt, og ja, Premier league kort jo et 6. Mm. nederlag i træk på, på, på hjemmebane i de første 6 kampe, øh, og jeg er enig. Altså, de, de er for nemme at spille mod, og, og det, er også, det bliver endnu en gang øh, Burnley, der sætter et hold i gang, og, og den her gang bliver det så Crystal Palace, som heller ikke kunne lave mål øh, op til det her opgør, selvfølgelig, er you for, for reduceret i, øh, i den kamp, vi var inde at se på Selhurst Park, men ellers har de haft sindssygt svært ved det, ikke og har ikke rigtig kreeret. Det hjælper dem at få en esse tilbage, som, øh, som var med på bænken og, og kom ind i det her opgør, men det hjælper dem også at have den her solide defensiv, som jeg virkelig synes... Øh, øh, fortjener nogle roser i i deres retning, Crystal Palace. Ja, ja, Ernie, øh, kommer ikke med meget offensivt og så videre, men jeg synes, hele indledningen på sæsonen har været bundsolid for, for Pallas i, i de bagerste leder. og det er ikke mindst takket være Jorgi Mandersen, som også i den her kamp var, var Crystal Pallas bedste, fuldkommen fremragende, øh, også kastanderne ud, ud af, af ilden i, i en, vigtig situation ved, ved, ved stillingen 0-0. Øh, ham og Mark Guay nede bag i er, er simpelthen klads. Og Sam Johnston mellem stængerne. Ja. Igen disker han op med flere flotte redninger. Det er en mand, der meget gerne vil med til, til slutrunden næste år, og det fortjener han. Jeg synes, han er en af i hvert fald det med, med engelsk pas bedste målmand i, uh, i Premier League i øjeblikket. Og gæt, hvem der ligger nummer 10 i Premier League. League. Det er Verdens det. største midterhold, <laughs> <Ja>. Crystal <Christopoulos>. Palace. <laughs> Tillykke med dem til uh, Palace-fans og uh, alt andet godt folk, som har sympatier i den retning. Det er uh, dybt fortjent, i hvert fald uh, på mange fronter, fordi det er bare så stabilt, som det kan blive. Og jeg synes et eller andet sted, vi, vi, vi skal simpelthen også huske, at vi, vi taler meget om, Jonathan, du taler meget om det der med at huske at hylde dem, mens, øh, mens, vi kan de der koryfer og så videre. Jeg synes et eller andet sted, vi skal, vi skal huske at, at smile lidt af Roy Hodgson, som kommer ind efter, uh, nu skal Pallas genfødes og sådan noget, så kommer han tilbage og siger, vi skal ikke genfødes for en skid. Vi skal bare ligge i midten af det hele og bare hygge os. Præcis. og der skal rejses en statue af ham ude foran Selhurst når han engang... Øh trækker stikket. Vi må crowdfund den. eller Maché eller alt andet. Det bliver, <laughs> han det bliver ligner klasse. også mere og mere logoet med årene. Jo, så han, bliver, yeah. han bliver mere og mere en <laughs> <løn>. ørn. <laughs> yes. Det kan være, at de skifter logoet, <laughs> så det går fra ørnen til Roy Hudson. Ja, det kan også være. Okay. <laughs> det vil være fortjent. Lad os, lad os bare sige, at vi har masser af gode idéer. I ringer bare, <laughs> på hvis, der, hvis der skulle være noget. Ja, det er strategi med fotomodeller. Det, det er her. det i allerhøjeste grad. Spørgsmålet er så, om øh, turen ikke går til øh, Merseyside og øh, den blå del af Merseyside, hvor Everton ligger, Goodison Park, der netop dannede ramme om et øh, besøg fra Brighton 1-1, og jeg skal godt nok love for, at øh, Everton øh, sådan for alvor begynder at høste nogle point efter tiden. Ja, det var der med en en kamp mellem to meget, meget forskellige strategier og mindsets omkring hele opfattelsen af fodboldspillet, der mødtes her Sean Dice mod uh, Roberto Di Serbi og uh, sjovt nok har Everton jo et alvorligt godt greb på det her Brighton hold. Mm. Vi så det i foråret, da de vinder 5-1 på uh, på uh, hvad hedder det uh, Amex stadion uh, på udbanen i en periode, hvor Brighton var mega godt kørende, og det her opgør på trods af at Brighton jo vinder alle possession stats, alle pasnings uh, Øh, øh, ja, stats og alt, hvad der ellers er, jamen så uh, Everton er bare dem, der der kender deres besøgelsestid ved Mykolenko i første allerg, og ellers så står de bare, øh, og, og, og et eller andet sted er solide i organisationer, dæmmer op for, at alt den her possession og alle de her pasninger, de bliver jo ikke farlige for alvor, fordi i sidste ende, jamen så ender skudstatistikken jo også ganske fint øh, lige. Ja, og jeg vil sige, en som Dwight McNeil, han ligner det, han er. En bønlig legende, som er blevet genforenet med sin, sin gamle træner i Sean Dice. Jeg synes, han spiller sin bedste kamp i Everton, trøjen. I forhold til Brighton, så ender de jo også med 80% af boldbesiddelsen på udebane. Det er jo helt vildt, men også voldsomt bekymrende, at deres farligste mand på dagen, det er Louis Dunk, der får annulleret et kongemål i første halvleg på en papirstøn offside, men også i anden halvleg, der har han altså et frispark, som øh, ja, som målmand han tager sig rigtig, rigtig godt af. De har svært ved at, øh, at få noget slutprodukt på i den, den sidste tredjedel af banen, og Evan Ferguson er gået lidt ned i kadence. jo, bevares han scorede i sidste runde, mener det var, men, men de mangler nogen til, til simpelthen at få den ind over stregen. Du kan have nok så meget possession og alt muligt, men øh, igen, så er vi tilbage til det med Brighton, de har altså ikke vundet en kamp i Premier League siden slutningen af september. Nej, det er skidt. Ja. Og det skyldes også, at der er nogle af de nye folk, der ikke er, er, er faldet til. Jeg tænker på en, en, en Dahut mm -hmm. inde i midten, der har svært ved at spille sig på. Nu har vi rose Bridgens rekruttering så meget, men, men lige præcis ham her, ham er jeg sgu lidt skuffet over indtil videre. Øh, det virker som en plug-and-play-løsning, da man hentede ham øh, i, i Dortmund i sommer, men øh, man er ikke faldet til, at det synes jeg hæmmer øh, deres maskinrum derinde, hvor det, det bliver for tyndt i nogle opgør. Vi så det i, øh, i, øh, i, i opgøret mod Aston Villa, hvor de taber seks øh, et på udbanen og har denne her unge knægt inde i midten i, øh, nu skal jeg udtale det rigtigt, Henselwood, øh, som vi ikke har set siden. Mm. Og, og jeg synes, der har været for mange udskiftninger. Det har jo været på baggrund af, at en Dahoud for eksempel ikke har slået til. Og så har man også været hårdt ramt af skader. Det er også en del af fortællingen. Men i det her opgør, der kigger jeg på, nu sagde jeg før, at skudstatistikken er ret lige. Den ender jo faktisk i Evertons favør. På trods af alle de her 866 øh, completed passes mod Evertons 200. Ikke? Altså det, øh. Og så ender det med at blive possession for possession skyld. Og, øh, og der savner jeg noget mere edge for det her brighton -hold. Ja, og så kan du jo prise sig lykkelig for, at Everton laver en Everton til sidst, og gør det svært for sig selv ved <laughs> et, et freak-selvmål uh, af Asli Young. Ja. Yeah. Og det er ikke godt nok, at Jordan Pickford i den situation. Nej. Nej. Men øh, Everton har i forhold til den øh, FFP-sag, der hænger over på dem, så har de altså lige nu minus et point, hvis man øh, trækker de 12 fra. Så det er jo altså en del af pointhøsten lige nu, men, øh, men, bare roligt, der er stadig masser af røv i, øh, i buksen på Dice Everton-mandskab. Det skal man altså tage med, uanset om øh, du stadigvæk har et lille horn i siden på Pickford, kan jeg næsten fornemme. Nå, nej, nej, jeg synes bare, jeg synes, det er... Det er lige præcis sådan noget der, hvor han skal, der skal han være stærkere altså, og, og bedre i sådan en situation. For det er tre vigtige point, de er lige ved at hente, og, og smider to væk på, at han er ikke hurtigt nok i opfattelse i den situation. det er jo bare og, historien. Om... Og han er simpelthen for kort arm. <laughs> ja, det er, det er, t rex der. Men det er jo historien om Jordan Pickford, og han laver nogle fantastiske redninger, og så kommer der de der blunder en gang imellem. Men Everton er bedre end, end alt det andet, der ligger nede i bunden. De får gode til at rykke ud i den her sæson, med mindre selvfølgelig, at der kommer den her øh, tals, der godt kan komme til at gøre ondt også rent mentalt. så skal vi lynhurtigt forbi Hello Fresh, som er med ombord her i PL Show. Tusind tak til dem for at have lyst til at bakke op om foretagene her. Og vi kan kvitterer selvfølgelig med lidt og fortælle lidt om alle de herligheder, der ligger i at modtage måltidskasser fra netop Hello Fresh, Fordi hvis du tænker, det er måske noget for mig, og det gør du allerhøjeste grad efter, at Jonathan og Clark har foldet sig ud med deres kulinariske evner, så er det altså hellofresh.dk og ind og brug koden HFPL. Udover at du sparer 1200 kroner og altså får de første fem måltidskasser med stor rabat, så er der altså også fri fragt på den første app og så er du altså også med til at bakke yderligere op om PL-sødet. Vi vil blive så glade for, hvis du overhovedet har overvejelsen, at du bruger lige præcis den kode HFPL. Og Jonathan, det leder mig hen til, hvorfor er det, du er blevet så glad for, Hello Fresh? Men vi har jo været i gang med at pakke vores lejlighed øh, ned ja, de seneste par uger. Vi er i gang med at flytte, og øh, der har det været meget nemt og rart, det der med at rent faktisk at kunne skille tingene ad. Fordi Hello Fresh det kommer jo også i sådan nogle flyttekasser nærmest, <laughs> der poser, ja. og der er ikke noget til at fejl af. Bare sådan, okay, det var ikke kassen med øh, espresso-maskinen, det der, det er simpelthen kassen med mad. Så øh, Som har stået i flere dage på som har stået i flere dage, ikke på køl. <laughs> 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 så den er idiot-sikker. Øhm, ja. Jeg, jeg er stor fan af, af hele konceptet omkring, at det er så nemt tilgængeligt, og idiot sikkert også, hvis det er, at man har haft en lang dag på arbejde med unger, at, at man bare skal følge en opskrift i seks trin, og så har du et, et nemt og velsmagende måltid. Ja, og Clark, hvis du lige kan guide vores lytter lidt på vej, hvad er det så for nogle opskrifter, man skal gå efter, når man nu sidder og udvælger, for det gør man jo ind på hjemmesiden. Jeg er en sokker for panko, og øh, panko paneret svin, det er altså en sikker vinder. Og derudover så er jeg blevet rigtig glad for, øh, for et tacos. Så jeg tager alt, der er med tacos. Om det er oksetacos, mm. om det er vegetartacos, om det er whatever tacos, så skal jeg tacos. Og sidste, i sidste uge, der fik jeg halloumi tacos, og det var fandme gode tacos. Når du er så glad for, øh, for tacos. <laughs> Ja. Har du så også en ønskebrønd derhjemme? Nej. Det kan du ønske dig i julegave hos Power, en anden partner. Aha. Uh, -huh. uh, nu cross du. Ja, præcis. Du. Ikke? Kan I se det? <laughs> ja. Ja, vi har heller ikke en, en ønskebrønd derhjemme. Nej, endnu. Endnu. Der er selvfølgelig tale om øh, noget frityrværk, eller noget fra, fra din øh, fritøse hedder det, ikke? Ej. Godt så. Tøsen. Vi øh, skal selvfølgelig lige nævne her at øh, en af grundene til at øh, du måske burde tegne op, det er at vi netop er trådt ind i det der er mange beskrivet som måske mest deprimerende måned på sådan et kalenderår. november måned, simpelthen bare trist, trist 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 for rigtig mange mennesker. Det vil jeg gerne anfægte. Det, ja, det er i januar. Er, det er i januar. Er det januar? Yes. Ja, februar er det er også derhenne? Er det lort? Ja. ja. Januar og februar, det er ultimativt de den, værste måneder. Den får en bronzemedalje, men godt forsøgt af. Det er det. Altså fordi november, der er stadigvæk europæisk fodbold. Man kan se frem til jul og dejlig dejligt julprogram. Januar og februar, lort. Enig. <laughs> Pointen var, her i den tredje værste måned af kalenderåret, hvis du gerne vil shine den en lille smule op og måske prøve noget nyt, inden den altså står på i øh, risengrød og alt muligt andet, så kunne det altså være HelloFresh, der var din vej frem. HelloFresh.dk, ind og brug koden HFPL, så er der 1200 kroners rabat på de første fem kasser, og du er samtidig med til at støtte op om pl -showet. Det er da absolut værd at tage med sig. Clark, hvad skal du så have at spise i aften? Uha, -huh. jeg kan faktisk ikke huske, hvad Han jeg har. Han ikke siger tak også. Altså. Ja, ja, det er jeg faktisk det er ikke. Det er ikke godt. Jeg har bestilt tak også i den her uge, så bare roligt. Uh, ja, det vil vise sig. Det vil vise sig. Jeg har også fået lidt nok af tak Kan man det? Okay. Ja, og hvad med dig? Øh, jeg tror, det er en eller anden pasteret, jeg kan sgu ikke rigtig huske det. Eller? Nå, snak ja. om at lægge op til en smash, som jeg bare havler i nettet. Takkers, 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 Hvad skal jeg spise? Åh, oh, det ved jeg sgu ikke. <laughs> <laughs> HelloFresh.dk, og lad os så komme tilbage til P.S.J. Og oh, Clark er rigtig glad for Takas, takkers, takkers, men han er også rigtig, rigtig glad for Manchester City's nyeste wing. Er du ikke? Jeg ved ikke, om jeg er decideret glad for <laughs> ham. Men uh, i, Premier, i Premier League-øje med er jeg sindssygt uh, spændt på at se, hvad ham her kan udrette. Jeg synes, ja. han er vanvittig elektrisk, Jeremy kunne. Uh, mm. Denne her unge spiller, som man tog chancen med i ren, efter man solgte Marese og havde brug for, at der var noget mere fart og omkring hullerne op foran. Og det synes jeg, City har, har savnet. Uh, i perioder, selv i sidste sæson, da det gik så godt, jamen så var der nogle kampe, hvor at man godt kunne have haft brug for det her våben, som han bringer. Øh, selvfølgelig er City i et andet hold nu, hvor der skal bygges op på ny, der er noget andet potentiale, der skal forløses. Øh, men jeg synes, det klæder mig, at have en spiller som ham, der kan bringe noget af denne her ja, uforudsigelighed. Og øh, det viser han i den grad i det her opgør. Han er ikke bare øh, tricks and, øh, and whatever ude på den der kant, hvor han sætter sin mand gang på gang osv. Der er også slutprodukt i ham. Og det, det viser han for alvor i den her kamp. Sætter Premier League-rekord på, på flere parametre. Yes. Ja, han er næsten lige så god som Anthony. Ja. <laughs> jeg siger bare ja, fordi jeg tror, du siger noget klogt, og så siger du noget forbandet brøvl. Manchester City hjemme tager imod Bournemouth i et øh, opgør, man vinder 6-1, og Jonathan øh, her, der bliver øh, i Iraulas tropper jo bare til kanonføde, så lad os fortsætte ned ad City-sporet og tale lidt om deres øh, fortræffeligheder. Det ved jeg, at du er rigtig glad for. Men det var jo en af de her kampe, hvor man som ser godt kunne have slukket efter 2-0 og tænkt, at det var det, fordi det var Manchester City, når det var allerbedst. Total cruise control skiller Bournemouth ad, og øh, bekymrende for alle dem, der gerne vil holde trit med dem i toppen af Premier League, at de ikke er afhængige af Erling Haaland for at komme på måltavlen her. Ikke? få øh, gør sit bedste. Bernardo Silva, en som Pep Guardiola også ud og igen understreger, hvor vigtig han er for det her Manchester City-mandskab. Han kommer også på tavlen to gange. De har altså en målscore nu på 9-1 de seneste to opgør. det er stadigvæk tidligt i sæsonen, men lige nu så ligner det faktisk Manchester City, når de er aller, allerbedste. Ikke? Øhm, ja. Og selvfølgelig pligtsejr og, og alt det her. Men vi er nødt til at vende tilbage til du kunne, fordi alle de her, du nævner, det er, det, er, altså, det er et one man show. Det der. Højre, venstre, centralt, selvisk, uselvisk. Han kan det hele i den her kamp. Både som oplægger, som dribler, som afslutter. Jeg synes, han var helt aldeles fantastisk. Hele kampen igennem. Han viste nogle ting, som jeg ikke havde forventet, vi ville se fra ham så tidligt i City-karrieren. Blandt andet med denne her defense-splitting-pass i anden halvleg, øh, som sætter det Bernardo op til sit øh, chip der. Ja, det mener jeg, det er. Øh, fantastisk detalje også, og bare en komplet præstation hele vejen rundt. Fem mål og assist i en kamp. Altså fem mål-assist i en kamp, øh, og fire assist i samme kamp. Det bliver han den yngste spiller til at gøre begge dele i, i Premier League-historien. 21 år fuldstændig fantastisk. Det er vanvittigt imponerende, og sindssygt godt set, og egentlig mærkeligt, at der måske ikke har været andre store klubber, der har stået på spring efter ham her, Doku. Men det er jo det, der er så forbandet frustrerende ved Manchester City, hvis man ikke holder med dem, fordi så er der de her store stjerner, som stjæler overskrifterne. Det var Holland i langt af sidste sæson, nu er det Doku. Men de har bare så meget kvalitet, altså nogen, som går under radaren, og som stadigvæk bare er limen, dem, der binder det hele sammen. Bernardo Silva her, ikke? men også Nathan Ake, Manuel Akanji, som også kommer på tavlen, begge to sindssygt gode forsvarsspillere. Akanji, mm ellers kvarer sig for et, et par uger siden og fik et, øh, en udvisning. Han kommer ind her og leverer en, en pragtpræstation igen, ikke? Det er ikke for sjov, at det er verdens bedste hold, Manchester City. Nej, det er det ikke, og så har jeg godt set i city at der er lidt kritik af, af netop forsvaret i den her sæson, der bliver lukket for mange mål ind, og sådan noget. Prøv at høre her. Uh, ja, det er så... altså verdens mindste violin, der spiller kun for Manchester City. <laughs> fans, det, det, det kan godt være, men, men, men jeg har det også sådan lidt, ved du, så har Pep sgu også lidt at arbejde på frem mod den spændende del af sæsonen, så han ikke keder sig ihjel. Altså, uh. Fordi det er, der er brug for at være et eller andet. Jeg vil lige sige en, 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 en Nej, det er sidste fint, ting. Det er fint, det er fint. Og kæft, hvor var det synd at se Alex Scott fra, fra Bournemouth ja. gå i stykker. Ja. Han har jeg glædet mig til at se i Premier League, og jeg Ej. synes, med de få chancer, han har fået indtil videre, har han virkelig været et lyspunkt på det her Bournemouth-mandskab. Nu så jeg ham i, i Ligakoppen i midtugen for Bournemouth mod Liverpool, hvor han var helt aldeles fremragende for dem. Leverer en assist, men var også bare, han bossede bare den her midtbane mod rigtig dygtig modstand. Og så går han i stykker her med en knæskade, der ser ud til at holde ham ude i et langt stykke tid. Det er en streg regning for Iraola, ja. men også for, uh, for Bournemouth. Fans. Ja, og for os alle sammen, fordi vi ja. vil så gerne se spillere lige præcis som Alex Scott. En af dem, som uh, vi også talte om inden sæsonen i vores optag, var det nemlig Bournemouth spændende indkøb. Ja. Og der var han altså også en af de der primus motor for, at Bournemouth også fik udviklet sig, og ikke bare var nogle af de der one-trick ponies. Men uh, ja, sønder og skam, god pointe at få med. Og så vil jeg bare lige her på falderæbet, inden vi rykker videre, fordi City vinder, og uh, ja, går, og nu støder vi i november. Alt er, som det plejer at være. Men at Manchester City laver det her modsvar oven på nederlaget til Arsenal, og det ikke koster på den samlede konto på den front. Selvfølgelig koster det i forhold til tabellen, men i forhold til det indbyrdes, øh, hvad kan man sige, opgør, de har med hinanden. Det er bare godt gået. Men det er så strømlignet, ikke? Og selvom at du kommer ind i nogle af de her svære perioder, eller at du ryger ind i nederlag, så er de bare så kalibreret. Altså, det er bare et, et hold af vinder med en, en manager, der ved, hvad det er for nogle møtrikker, der skal skrues på, hvis det er, at, uh, at en kamp ikke er gået efter hans plan. Uh, imponerende. Ja. Yeah. Jonathan, nu skal jeg altså lige have lov til at sende bolden tilbage til dig, men til et andet opgør, fordi så fik vi sejren i Sheffield United. Ja, for fanden. 2-1 over Wolves. Ja, og øh, en rigtig slidersejr, ikke? Og det viser jo også, at hvis det er, du er på under alle 90 minutter, plus det løse, og der er meget af det løse i den her sæson, fordi der er kommet så meget tillægstid, så har du det også med at, at få heldet med dig, og det gjorde de her. Jeg synes, Cameron Archer's 1-0-mål var vanvittigt godt, og det var måske også noget af det, de havde brug for, ikke? At der kommer en af de her wow-kasser. Tænker, vi kan sgu godt, fordi de har været ramt både af uheld selvfølgelig, men også bare en rigtig, rigtig svær sæsonoptakt med, med uro i kulissen, dårlig økonomi, øh, en masse kritik af truppen og deres niveau, for de ligner heller ikke et Premier League-hold, men, men det er det her, der skal til, hvis det er, at du vil overleve i Premier League. Ikke? Og lige pludselig så har de kun været to point op til, til, den anden side af stregen. Det er tæt i bunden i år, og jeg er glad for spændingen i Premier League, at, at Sheffield United de fik den der sejr totalt klodset af Fabio Silva til sidst. Apropos nogle af de her spillere, som han havde glemt bare i klubben. Ikke? Jeg mener, at han var lejet ud til andre lægge i sidste sæson. Men det er altså en spiller, som Wolverhampton hentede i dyredommen i FC Porto, og man stod og tænkte Vild nok, at de snupper ham foran nogle meget, meget større adresser, men han har aldrig nogensinde fundet sig til rette i Premier League, og det betaler de prisen for her. God pointe. Ja, ja og mega fedt at se, at de kommer på tavlen, chef United og på den måde, øh, den forløsning der var i, i hele Bramall Lane og, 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 og det mål, ja, ja, det er et straffespark, men det er eder med et straffespark, Der er sat ind med, prøv at høre, enten så går vi ud med et brag, ellers så kommer vi på tavlen med et brav. Og og det bliver chasket ind. Er det gjorde den? Det gjorde den Oliver Norwood. Der, der banker den ind via træværker og viser altså kølighed i det her moment, ikke? Og det der er der også brug for. jeg er ikke sikker på, om de kan bygge momentum på Sheffield United. Jeg synes, vi har set, at de har alvorlige begrænsninger i forhold til spillermateriale og setup og alt muligt andet. Men, men det var sindssygt vigtigt. Også bare for os alle sammen, at der ikke er sådan hold, der hænger i vandskorben. Nu er det tæt mellem de fire nederste, og det skaber der om, altså om noget bare en lille smule spænding, ikke? Jo, absolut. Det var jo, altså ud over gulddysten i sidste sæson, det var bare det hele tiden en fantastisk sæson, mm. sidste sæson på den front. Så var bundbravene, og det ja. at holde lidt ekstra øje med dem, det gjorde bare, at det ikke blev den, man måske, så gik man ud og gik en tur, så blev man indenfor, ikke? Jo, jo. Og fik de fik de kampe med. Og det er sgu vigtigt, fordi på mange måder minder det jo faktisk lidt om, championship, hvor det er ekstremt tæt. Og øh, i championship i år, så er ligaen også knækket. Altså de, de to øverste er nærmest dukket af. Okay, Leeds vil stadigvæk gerne være med, men bunden er også totalt isoleret. Så er det altså rart, at, at det ikke kun er Manchester City, der stjæler overskrifterne i Premier League, men det også er også af de nederste hold, ikke? Jo, altså, så jeg bare tænker på nogle af de der midterhold, sådan lidt, lidt uh, ikke rigtig i bunden, men, ja, lige, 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 under midten, så er han 46 kampe, og du ved bare, du aldrig kommer en tur til Wembley, ikke? Bare uafgjort, der er lige et nederlag, så en halv sejr her og så videre. Hold da kæft. Ja, yeah, det, er, der er en grund til, at vi laver PL-showet og ikke mm. championship-showet. Clark, har du et par kort pointer om Wolves? Ja, bare de er vanvittigt afhængige af Pedro Neto, og det så vi i det her opgør. ikke. har svært ved at spille sig til, til de helt store chancer. Vigtigt, at de får Belgard på tavlen igen. havde en god start på sæsonen, fik det her den her frustrerende udvisning kort tid efter, og, og sad så ude i nogle kampe. Kommer ind, og scorer her. Et vigtigt mål for Wolverhampton. Det viser sig så at være fuldstændig ligegyldigt. Men, men altså, så mangler der firepower, når Neto ikke er der. Han sætter alt op for det her mandskab. Og uden ham, så, så er Wang heller ikke meget værd i den offensiv. Nej, helt klart men, uanset hvad, så har Wolverhampton været en af de helt store positive overraskelser i den her sæson. Et hold, som også blandt PL-showet var virkelig dømt som sikre nedrykker. Nu har de altså lige så mange point som, som Chelsea og Fulham ikke indtager en øjeblikkelig 14. plads. Lad det her med ikke være jinx. jeg kan godt lide den måde, de spiller fodbold på. Nej, og så uh, lidt i, uh, hvad får man sige, efterdyningerne af det her opgør, er Wolves uh, ikke er særlig tilfreds med dommerne, men det har været lidt fortælling om deres sæson indtil videre, hvor Gary O'Neill og company altså overrasker os positivt i Premier League-sammenhæng, men uh, den her gang, der kunne de altså ikke be er Sheffield United, som ellers lå fuldstændig isoleret nede i bunden, men øh, sådan er Premier League så vidunderligt, for tid til anden og selvfølgelig betød det så også, at Sheffield United-trøjen skulle op og hænge øh, om bag ved os. Det kunne ikke være anderledes. Venner, nu går turen altså videre til en af de andre store overraskelser i øh, runden, der gik. Vi tager en tur til Nottingham der hjemme to imod Aston Villa og Nottingham Forest vinder altså 2-0, og det tror jeg ikke, der var mange, der havde indtastet i fikst. Så lad mig sige det på den måde. Nej, endnu en, <laughs> endnu en der er fuldstændig ødelagde weekenden for, for alle fikst spillere ikke? Æ, men, men Nottingham Forest er vigtigt for dem at få, få gang i, i hjemmebanen. City Ground var et af højdepunkterne i sidste sæson, synes jeg, blandt ikke bare oprykkerne, men i, men i hele Premier League, den måde, de ligesom formåede at skabe et fort på mod, mod flere af de store hold, frustreret både Manchester City, slog Liverpool, øh, og, og ja, du kunne nævne flere eksempler, jeg mener også de tog point fra Chelsea, ikke at det, det var der mange, der gjorde i sidste sæson, men jeg synes, at vi har savnet lidt at se den edge fra Nottingham Forest indtil videre i den her sæson. Og, og det her, det var et stort resultat. Uh, Aston Villa har haft en overordnet rigtig god sæsonstart. Uh, havde de vundet her, var de gået både forbi Arsenal og Liverpool. Men de gjorde det gjorde de ikke, og de mangler at bygge denne her away form på. Mm. De er flawless på hjemmebane. Spiller helt, helt aldeles fremragende, men bliver alligevel gang på gang straffet, når det gælder på udebane. Og her endnu en gang med nogle graverende fejl. Ikke? Martines øh, fejl på 0 øh, på, på målet tænker jeg især på. Den første er selvfølgelig godt klappet ind af Ole men jeg mangler at se Aston Villa spille med samme overbevisning på udebanen, som de gør hjemme. Mm. Jamen, seks er jo det magiske tal i den her uges udsendelse af PL Show, for det var også første gang i seks kampe, at de rent faktisk gik for, for banen en sejr, Nottingham Forest. Øhm, vigtigt for Steve Cooper, der også er kommet under pres igen, især efter den her, øh, jeg kan man sige, sikre sejr mod Luton, der lige pludselig blev, blev, sat over styr. Det er et hold, som kommer til at klare sig, der er for meget kvalitet. Men han vinder det her opgør, ikke kun på tavlen, kan man sige, men også det taktiske oplæg. De straffer nemlig den her meget, meget høje af og det er noget af det, vi bliver nødt til også at stille kritisk på i mm. forhold til, til den spanske manager her, fordi han er også meget kompromilløs i den måde, han sætter sit hold op på, og når det er de møder, modstandere som formår selvfølgelig at dem op og alt muligt, men også slår dem på kontrarerne, så kan det altså godt blive dyrt, ikke? Og øh, jeg vil så også sige, at, at offensiven for Aston Villa gør heller ikke deres forsvar nogen tjenester i det her kamp. Det, det var sådan, at afleveringerne, de sad bare de der 2-3 cm forskævt. Så det var en total kollektiv off -day. Ja, det må man i den grad sige. De chancer, der var, de blev også misbrugt på det, på det skamlige som, som, du ind inde på, og så manglede der bare lige præcis den koncentration, der skulle til mm. inde på en midtbane. Vi ellers så skamros for netop Aston Villa, hvor når de kan få os, får lov til at bosse igennem, for lov til at, at vise for mange muskler, og i det hele taget har de her link i deres omstillinger, som Aston Villa bare ikke er klar på på dagen. Og så er det altså, at man vinder 2-0 en sindssygt flot skald for mm. Steven Cooper som i den grad endnu en gang, det er også noget, vi har talt om bag mikrofonerne, var lige at kalde det bag om udsendelsen, har vi talt lidt om. Ja døden skatterne og Stephen Coopers job lidt i fare, ikke? Fordi det har også været nogle af de historier, der har været op igen. Det er bare, at han, han sidder sådan permanent, altså permanent usikkert, hvis man mm. kan sige det sådan, mm. det side. Men så er det altså, de hjælper med, med sådan en her hjemmesejr. med helt sikkert syv point til stregen nu, ikke? Og, og, netop denne her hjemmeform skal, skal virkelig viderebygges for, for Nottingham Forest. Det er noget af det, der skal holde dem i rækken. Øhm, og øh, ja, jeg synes, at det var en, en professionel indsats over hele linjen, øh, og, og, en komfortabel sejr, hvor de formår at minimere truslen fra, fra Aston Villa og Ollie Watkins op foran. Og til sidst eller det i, i i flere drøn for distancen, og jeg tror egentlig, de står og tænker, ja, yeah, ja, yeah, bliv bare ved med det. Mm -hmm. Det lå til, at de var ganske komfortable i jeg ja, opgøret igen. Ja, og de sidste afgørende afleveringer var simpelthen for dårlige for os. den Villa's yes. vedkommende, så det blev aldrig rigtig nogen trussel. Det var fornemt at afvise for Nottingham Forest, der så bare stod ventet på netop at få lavet de kombinationer, der ellers fik sat omstillinger i gang osv. Men øh, Jonathan, øh, den gode nyhed i forhold til det her, det er jo altså, at øh, så begynder der lige pludselig sådan for alvor at være lidt, lidt, ro på i Nottingham for os. Ja, I hvert fald de næste par uger. <laughs> jeg er jo den her famøse græske ejer, som også ejer olympiarker og så det er ekstremt lunefuldt det er en ejerkreds, som er meget, meget ambitiøse på den her klubs vegne, og man skal også huske på, at det er jo en stor klub, der har vundet Europakom for at mestreholde det gamle Champions League hele to gange, men det, som de er i gang med nu, og som de skal, det er, at de etablerer sig i Premier League først og fremmest. Og jeg synes faktisk, at de har en rigtig, rigtig dygtig manager i Steve Cooper, der har formået at balancere det her kaos og rent faktisk få et rigtig, rigtig fint udtryk på banen. Han er dygtig taktisk, det nævnte jeg lige før. Så på sigt er der ret Spændt på at se, hvad han kan drive det til, måske ikke i Nottingham Forest, men i en anden klub, hvor der er lidt mere ro på bagsmækken. Ja, det mm. kunne altså måske godt være en aftager til for eksempel jobbet i Crystal Palace, yeah, kunne man forestille sig, eller, eller, eller hvem ved om, om West Ham på et eller andet tidspunkt gerne vil prøve at ryste lidt, når, når David Moyes en dag skal lave noget andet. Who knows, who knows. I hvert fald et stort tillykke til Nottingham Forest fansen, som altså kan øh, nyde den her sejr, mens Aston Villa må sidde tilbage og være dem godt ærgerlig over, at man ikke får den her sejr, netop når man tænker på de andre resultater i den her runde. Og det leder os selvfølgelig til den forløbigt sidste kamp i runden, fordi det er simpelthen sådan, at i aften, der er det Tottenham og Chelsea, der altså krydser klinger i mandagsopgøret, og det betyder, at den selvfølgelig ikke er med her i gennemgangen. Det vil være lidt utidigt, det vil være lidt underligt at sidde og tale om en kamp, der ikke er spillet endnu, så vi bliver nødt til at nøjes med at tage en tur til uh, Kenilworth Road, hvor Luton Town hjemme tog imod Liverpool i et opgør, der endte 1-1. Og det havde alle jo set komme, ikke også, Clark? Jo, helt sikkert. Den, ja. havde, den havde jeg også i Fexers. Ja, hvad havde du der? Jeg havde 5-0 til Liverpool, <laughs> så det havde jeg ikke. Uh, uh, ja først og fremmest uh, Kelleworth Road uh, var er var, var det fedt med de her stadions, hvor det bare du og jeg Daniel så snakker snakker om det det stinker bare FA Cup anden runde ikke altså man kan det, se det på kameravinklen ja præcis altså, det det de, de, de ja. står lidt overfra, ja men nærmest når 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 den er uden nær kameraet ja. til indkast så kigger du nærmest bare direkte ned under trøjen i nakken af spillerne. ja men det er uh, jeg synes det er charmerende hvad er det den kameravinkelheder i det gamle FIFA spil kan ikke huske oh, det? hvis det bare man skulle eksperimentere ja, hvis det blev ja, lidt for nemt så gik der lige præcis to men, minutter, og så var man tilbage, på det gamle. Du skruede ikke op for sværdsgraden. <laughs> Nej, det gjorde jeg på kameraet. <laughs> ja, men, men fedt at have sådan et stadion i, i Premier League. Øh, ja, øh, øh, vi, vi bliver simpelthen <laughs> ja. nødt til at komme forbi det. Øh, der er de her markeringer i den her runde i Premier League, ja. i forbindelse med de faldende, og så videre, og så videre. Yes, yes. <laughs> ja. Der er simpelthen en i Luton Town, der, der er en, en ansvarlig for marketing, eller et eller andet, der, der, der lige må tænke sig om, at man stiller maskotten op sammen med resten, når vi skal markere de døde. Ja, men det er, det er en alvorligt mærkelig provokation at, at lægge. Det er sådan en fælde på vejen. Præcis. Fordi jeg vil da stå i den der midtercirkel, og for dem, der ikke ved det, jamen, spillerne står i midtercirkel og ja. skal til at markere de her faldende soldater, og der skal til at lyde den her hymne, som, som der kommer på så osv. Og så står maskotten sammen med de her Luton-spillere fuldstændig udtryksløs i, i det her. Og med et kæmpe stort hoved. Ja, det, <laughs> og smil på. Det, det må man ikke. Det, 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 det. Jeg, jeg ved ikke, hvem, hvem maskotten er, eller, Nej, eller hvad pokken er. Det, det In... må man altså ikke. Det er som taget ud af en gyserfilm. Ja. Altså, det er virkelig ubehageligt, altså. Nå, Men, og vi vi kan respektløst. Kan, vi kan heller ikke komme ud om det der får at kigge på banen for Liverpools vedkommende. Først og fremmest fantastisk fight af her Luton-hold. Øh, stiller sig tilbage og, og forsvarer sig med alt, hvad de har. Havde det lidt svært indledningsvis, men finder stille og roligt rytmen og dæmmer totalt op for Liverpool i de centrale områder. Øh, og jeg synes, alt i alt et fortjent resultat. Altså, Liverpool starter med at være dominerende, og det lader til, at der er tempo i spillet og sådan noget, men der går efter et kvarters tid, går der jo rent San Marino Danmark i den, ikke? Altså, det går for langsomt, og med alle de dygtige boldspillere, man har, er man ikke får mere ud af at vende på bolden og skabe situationer for sig selv. Jeg kigger især på Liverpools to nye øh, inde i det centrale rum, øh, og Soboslej, som især sidstnævnte har fået enormt meget ros i starten af, af deres Liverpool-karriere, og med rette, men, men Magallister på den sekser, det frygter jeg bliver. Øh, øh, hvis det er noget, man vil praktisere sæsonen ud, jamen så kan vi godt melde Liverpool ud af titelkampen. Sådan har jeg det. Øh, det, det er den ene ting. Den anden ting er, at, at Soboslai i det her opgør virker som en, der spiller med tømmermænd, og ikke tager det ansvar, jeg forventer, af en spiller som ham i opgør, Øh, som det her, hvor at man har så meget øh, at se til bolden, men hvor man har brug for X-faktor, man har ikke brug for sidelandspasninger, man har brug for de her penetrerende pasninger, som en Trent Alexander Arnold, står for at opgøre igennem. Det skal han have ros for, have så sin, sin øh, hvad hedder det, skal vangre defensivt. Øh, det, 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 er jo, det er jo også en overskrift, vi er vendt tilbage til flere gange. Men i det mindste så forsøger han at bringe noget fantasi ind her, og det er det sådan en som Soboslejer købt ind til i de her opgør også at bringe. Og det gør bare, at Mohammed Salah bliver slet ikke sat i spil i det her opgør og der Nunes Nunez stiller yes. endnu en gang overskrifterne. <laughs> ja, fordi lad os lige komme til det klart. Jeg tror, der sidder rigtig mange lytter, både Liverpool-fans og ikke-Liverpool-fans, der sidder og siger, hvordan kan du starte med midtbanen, når der er noget, der er så oplagt op Nå, foran, det, foran for Liverpool? Det, det, det synes jeg er, fordi at midtbanen og hele rytmen i kampen er, er helt væk fra okay. Liverpools side. Jeg synes, Darwin Nunes viser den rette indstilling og mentalitet i opgøret, men er endnu en gang for uskarp når det gælder. Og jeg synes flere gange i første leg kommer han i de rigtige rum til nogle gode afslutninger så videre. Men i anden halvleg får han den afgørende mulighed for at putte de her point på kontoren. Og nu snakker vi bread and butter tidligere. Det her, det er en angriber spread and butter. Det er en fucking afslutning fra tæt hold, hvor han har frit mål. Keeperen ligger jo nærmest ned og så blæser han den over mål. Og det er endnu en gang, det er endnu en til samlingen i det her efterår, for David Nunes, der to gange har lavet øh, vanvittige afbrændere i Europa League, godt nok, hvor man har haft råd til det. Og så har man siddet og grinet af det bagefter. Men her, der var der ikke råd til det. Og nu blev det fandme alvor, og det er ikke godt nok. Han er nemlig labil i forhold til de der what the fuck-øjeblikke, og jeg synes, at Mohammed Salahs reaktion siger alt. Han ligner jo simpelthen en, der har tabt afgørende slag i ikke? vrider sig på banen og kaster sig bagud Så siger, hvordan kan du brænde den her? Det er jo sindssygt. det er sindssygt. Mit spørgsmål til dig, Jonathan, som lemand, og i og med, at du jo også er ekspert på området, havde Nimo Pø skåret på den? Nej. Jeg prøvede. Ej, ja. Hvis jeg lige må give en kommentar til det der. Jo, fordi det er jo simpelthen ikke godt nok at Liverpool det her. Hvis det er, at de vil være med i mesterskabskampen, så er det et opgør, hvor man skal have tre point. Også selvom det kan være svært. Jeg synes, uh, til Luton efter en rigtig, rigtig svær uh, sæsonstart, hvor de blev skilt af Brighton og tabt 3-0 til Chelsea, så er det blevet mere pragmatisk. De ved godt, at de rent teknisk og måske heller ikke fysisk har de samme kapaciteter som de andre hold i Premier League, men de spiller på deres chancer her. Jeg synes også, at de bliver mere modige i, uh, i takt med at opgøret at det udvikler sig. Og så slår de Liverpool på den her omstilling, ikke? hvor de står og markerer for et, et straffespark. Og der kan vi også vende det tilbage til Arsenal og Newcastle. Du skal altså spille til dommeren, Fuldstændig fløjter. Fuldstændig rigtigt. og vildt, at det så er lige at tage Chong, en tidligere Manchester United-spiller, der, der sørger for Lutens mål som indskifter. Vi skal altså huske på, det er en mand, der var med til at slå PSG nede i uh, Paris for hvad? 4-5 år siden under Ole Gunnar Solskjaer. En mand, som aldrig indløste sit potentiale i, uh, i, United. Men ja, derfor lugter det også lidt af en, en FA Cup-kamp, det her. Ikke? Jo, jo, æm, jo men det gør det, og der, ja. du er helt inde på det. Jeg synes også, der er noget omkring at her, som, som, irriterer mig. Altså, når man tænker på, at det her det er fjerde gang i strej at Liverpool ikke slår en oprykker på udbanen i, i Premier League, ikke slår ingen af oprykkerne i sidste sæson, øh, taber alle opgørende, får så uregjort her fremgang. <går> Æ, men, men, hvad hedder det? Du lyder ligesom mig nu. Men så synes jeg, at der skal en anden indstilling til. Og jeg synes for mange gange i det opgør, vi ser en Diogo flere gange stoppe op, fordi han lige bliver hævet i trøjen og ikke gør situationen færdig i den her situation omkring øh, det her straffespark, man søger. Jeg synes jo ikke, der er straffespark. Øh, Ross Barkley bliver ramt på armen, hvor han står med ryggen til. Øh, hvorfor løber man ikke? Altså, det er returløb færdig, fordi... I situationen efterfølgende lader det til, at de er så sikre på, at der er straffespark, så, så, derfor løb de ikke færdigt. Så jeg var også, jeg tænkte, men der må være straffe siden, at man viser den der, øh, mm. sådan, lægger den indstilling for dagen, men det var der jo ikke. Øh, ja. Og man, man, kan jo et eller andet sted også sige, mod Luton, som stiller op, som man gør, fordi man netop vil prøve at se, om man kan få et resultat med sig, det lykkes man med. Så er opskriften ligesom de dødbolde, der måtte være, mm. hvis det endelig er på, på og så videre. Men så også de omstillinger, der må være. Det er den defensive opgave for Liverpool præcis. på dagen, og den løser man ikke. Nej. Og det må være under al kritik, eller hvad? Jamen, det synes jeg, det er. Det Men synes jeg, det, er. det leder mig så selvfølgelig hen til, at det lille lys i mørket, ja. det er jo selvfølgelig indskiftningen af Luis Díaz, vi har været inde på det. Den her kidnapning af hans forældre, moren frigivet, faren i tagende stund, stadig ikke frigivet, kommer ind i opgøret og ja. sikrer Liverpool et point. Hold ja. da op. Altså, det er, det er næsten Hollywood-agtigt, Ja, det er det, er. ja. Ja, men, men helt klart og øh, fuldt fortjener. Ja, det synes jeg er dejligt, for det er også noget af det, fodbold kan. Jeg var øh, personligt overrasket over, at han overhovedet var med i det her opgør. Altså, det viser jo også, at det er en mand, som er ekstrem øh, professionel. Jeg tænker, hvis der var nogen af os andre, hvis forældre var blevet kidnappet på den måde, så tror jeg ikke, jeg var taget på arbejde. Øhm Ja, så, så det var jo nærmest det eneste positive at tage med som Liverpool-fan, tænker jeg. Ja, ja. Helt sikkert, at man, man slipper heldigt for Kenilworth Road med, med et point. Det, har jo, altså, det, det, er jo skidt i sig selv, men, men, men det her, det var, det var sådan et øjeblik, der kunne noget, noget, noget helt specielt. Øh, og på mange måder er noget, man kan tage med videre for Liverpool i forhold til den måde, man holder sammen på i truppen og sådan noget. Billederne efterfølgende af, hvordan man, man ser de her billeder af, at det her det betød med noget. Og, og at man har en spiller, der ikke har været involveret på det seneste, men der går ind og gerne vil kæmpe for sine kammerater på den måde. Det er jo, det er jo sindssygt vigtigt at tage med i forhold til holderen og alt muligt andet øh, og, og, og dertil fantastisk øjeblik for ham at få muligheden for at komme i rampelys og sende budskab øh, til, til denne her øh, gruppe af ja, banditter, der har stjålet hans far. Øh, det er jamen, altså, det er jo fuldstændig absurd, øh, men, men det jeg det ham virkelig. Han fik muligheden for at, at gøre det på sin måde. 100. Ja. Øh, hvis vi slutter af med Luton hjemmeholdet, altså det er jo så vildt, at vi bliver ved med at sige, at det er på papiret det svageste mandskab i Premier League, og det må vi også stadigvæk antage, at det er. De ligger altså over stregen. Ikke? Jeg synes, hmm. nogle af de her... Øh, Tidligere profiler tør jeg godt kalde det. Pønter på holdet, Ross Barkley, langsom sæsonstart. Jeg synes, han spiller okay. altså Det er klart, at han lige skal indrette indrettet men også Andros Townsend. Nu er jeg senior. personligt... Ja, senior, det er jo så, fordi han er blevet far. Han øh, har opkaldt øh. sin søn efter sig selv. Okay. Æm, men en mand, som var ude i 19 måneder, tror jeg, efter han brækkede benet, øh, da han var i Everton, han kommer tilbage og løber solen sort. Det, det er jo den her blanding af rutine og så bare benhårdt arbejde, der skal sikre dem overlevelse. Jeg synes det stadigvæk, det ser svært ud men interessant og kado til Rob Edwards for at gå på kompromis med sin egen, øh, egen system. Og bene, bemærkning. og bene på den anden kant, fremragende kampe af mm. ham. Vanvittigt hurtigt antrit han har. Øh, han kommer til at skabe problemer for flere hold. Det, det er sådan en som ham, jeg har savnet, de får sat i, i scene, fordi han har noget x-faktor, og noget af det, der kan bringe hold ud af balance og være farlig på omstillingerne. Det er sådan noget, der skal til, hvis Luton skal putte nok point på kontoen. De kommer helt sikkert øh, til at overgå derby. Øh, det, det, det føler jeg mig ret sikker på. De er på 6 nu der, der skal der fem mere på konsolen for at de udligner dem. Så på den måde bliver det ikke historisk ringe, øh, men materialet er i hvert fald deroppe. <laughs> og mit sidste spørgsmål til dig, Clark, det er, at du er inde på, at med McAllister på en 6-position, så vil Liverpool ikke være en del af titelkampen, som jeg lige kunne forstå på dig, så har du i hvert fald svært ved at se dem der. Det lykkes man så med, i og med at han er spærret til det næste opgør den kommende weekend. Hvad er det, du mener er løsningen fremadrettet på den position? Jeg synes, det er svært. Jeg tror, Liverpool vil gøre rigtig klogt i at, at kigge i januarmarkedet andet og finde den find rette sex, og det er jo ikke fordi, at man følte, at arbejdet med truppen var færdigt i sommer øh, eller i sommer omkring midtbanen. Øh, man, man tænkte at den her 6'er var det, man havde negligeret og havde forsøgt at finde uh, lappeløsninger på, så det er et længerevarende uh, altså det er en længerevarende udfordring, som har stået på, uh, siden man solgte Fabinho men egentlig også før det, at man skulle have en specialiseret 6'er, som, som skulle være den nye 6'er uh, på det, her Liverpool-hold i, i, i 2.0-versionen som, som Klopp jo gerne vil kalde det uh, og det problem var ved og den udfordring var ved, så det skal man ind og løse og uh, seneste sommer, men rigtig, rigtig gerne i januar Lad det være den afsluttende bemærkning på vores gennemgang af kampen. Luton, der er så hjemme for 1-1 mod Liverpool, det må man sige. Det er altså en af dem, de kan skrive ned og så gennem i scrapbogen. Og så må vi jo se, om de får forlænget opholdet i Premier League. Det er jo det, vi kommer til at holde øje med i de næste mange måneder. I hvert fald så er det et forløbigt punktum for den her runde. Vi lover at få dækket sådan mod Chelsea i næste uges udsendelse. Men nu skal vi altså til det. Vi skal til den del af programmet, hvor vi skal skåle og fejre det absolut bedste fra runden og weekenden, der er gået. Det er blevet tid til denne uges Tiers. Cheers. Cheers. Og Cheers er altså bragt i samarbejde med de gode medlemmer af PL-klubben. Jeg fik nævnt det i indledningen af udsendelsen, men vi vil faktisk gerne lige sætte to streger under det. Vi er dybt taknemmelige for dem, som har lyst til at bakke op om det, vi laver. Tusind tak til hver og en. Og er du en af dem, som har haft PL-showet i ørerne i en god rumtid, så synes vi faktisk, du burde overveje at tegne. Ja, man kan godt kalde det et frivilligt abonnement på det, vi laver. Tænk det som en fadel om måneden til studiet, så vil vi blive så glade. Fra 25 kroner op til 100 kroner, du bestiller og helt selv lige præcis, hvad for et beløb, du vil skyde sted. Vi bliver rigtig, rigtig taknemmelige for man alle summer, der måtte komme i vores retning. På den måde kan vi blive ved med at lave pl -show, og måske også gøre det lidt federe fremadrettet. Vi gør i hvert fald vores yderste for det. En del af, hvad kan man sige, den fordelspakke som PL-klubben også har, det er selvfølgelig at vi trækker lod hver uge om en valgfri fodboldtrøje fra Fits CPH, som er vores partner på den front. Det er altså Arke og Astrid, som gør sig fremragende i vintage fodboldtrøjer. Så hvis du sidder og mangler noget helt specielt, prøv lige at tjekke det ud på fitsbh.dk, Det er stedet, og så er det altså bare med at holde øje med drops og alt muligt andet. Og hvis der ikke lige er den spiller, du måske søger, eller lige den klub, så kan man heldigvis skrive til dem, Arke, han er en ørn på de der markeder der, hvor han altså finder lige præcis det, du går og mangler. Lad os få denne uges vinder. Stort tillykke til Mikkel Stitz. Mikkel Stitz, og det er altså S-T-I-T-Z. Det er sådan ligesom Lilo, Ja, jeg var lige ja. <laughs> ja, næsten. Men Mikkel, stort tillykke. Jeg kan simpelthen se, at ø, du er en af de nye, der har hoppet med ombord her for nylig, så ø, tak for det, og det har allerede ø, hvad kan man sige, resulteret i et stykke valfrit polyester. Vi ø, får sendt din mail i retning af ARCA Astrid, og så lover de ellers at ø, få hjulpet dig hele vejen i mål. Vi vil meget gerne modtage billeder fra dem, der ø, vinder trøjerne osv. Det er så hyggeligt at se, hvordan ø, de enten kommer op og hænger, eller i bro, og hvad ved jeg. Nu skal vi i gang med at ø, få kåret... Ø, hvad kåret var det, jeg lige ved at sige? Vi skal have fejret, selvfølgelig. De bedste øjeblikke fra øh, runden, der er gået. Og Jonathan, vil du ikke lægge land med øh, dine højdepunkter? Jo, okay. Hvad er det absolutte højdepunkt? Det er jo selvfølgelig, at Sheffield United her, trøjen, som hænger bag ved mig, at de kommer på øh, tavlen med tre point for første gang i den her sæson. En rigtig slidersejr, sejr, og øh, ja, de åbner det her bundopgør igen. Ja. I love it. Sådan. God tirs nominering vi altså lige fik øh, skudt... Øh hele gang med her. Vi hopper en tur på X, hvor rigtig mange gode lyttere har budt ind. Vi starter med Victor Møller. Kæmpe tirs til Villa og Nottingham forspillerne, for at være hurtigt hen hos den dreng, som ikke helt lykkedes med sit musikstykke. Dejligt at se spillerne reagere sådan der fra begge hold. Og ja, det er jo simpelthen, ja, uh, yeah, what nightmare som er off på den front god nominering her. Frederik Grinderslev, han skriver, troede aldrig mit djævlehjerte skulle skrive dette, men ugens tirs går til Dias, der i hjerteskærende omstændigheder formåede at score det udlignende mål. Hans præstationer mod er en påmindelse om, hvordan sporten kan samle os og inspirere, os og inspirere os i de mest udfordrende øjeblikke. Fantastisk. Og så lige en uh, side uh, tirs også fra Frederik, rigtig, rigtig godt formuleret, og en fornem tirs, som rigtig mange vil bakke op om, kunne jeg se. Sidevognen må gives til Nike for at kunne producere shorts, som kan holde til Luis Diaz mm, af stål for at spille den kamp. Fornemt. Godt formuleret. k e -J, the K, the Kai. Min skål denne uge går til Facundo Pellistri, for hans fightervilje, som ender med at give mig det sidst mod Fulham. Mm. Mm. Og... Det var en god bønder-account, du havde der, Daniel. Ja. <laughs> du sagde, at du du. Ja, det, det, det er ikke mig. Doku, skriver Lasse Kram. Han skriver, du kunne vanvittigt underholdende fyr, han er bare glad for at spille fodbold, og han gør det til en fornøjelse at kigge på. Et mål og fire sidst siger alt, han var over alt. Og så har vi den sidste fra Twitter, eller X om man vil, Mark König, Ten Hag, der efter en svær sæsonstart når 50 sejre med klubben hurtigst, nemlig efter 79 kampe, en rekord, der har stået i 118 år. Mm. Var vi her? Ja, ja. Jamen, så er vi tilbage til det der med, at man altid kan, kan finde noget data frem, der understreger ens pointer. Ja, ej, Færdig nok. Det, han havde en, en rigtig god første sæson, men ja, øh, jeg synes sgu ikke, det er noget at fejre <laughs> lige nu. Jeg finder øh, instagram budene frem, Clark. I mellemtiden, så kan du øh, skyde din tirs afsted i den her uge. Jamen, øh, jeg er også på Jeremy Doku. Jeg synes, han er svær at komme udenom, og jeg synes, at han klæder det her Manchester City-hold og Pep Guardiola. Øh, har haft lidt for vane, synes jeg, at vælge spillere, der, har, der besidder de her core egenskaber, som han altid gerne vil have på et hold. Den her pasningssikkerhed, den her kontrol, øh, og der synes jeg nogle gange, det kører lidt for fast i sådan en PlayStation-sikkerhed. Og her får vi en spiller ind, der gør, at sådan en kamp som den, øh, vi, vi omtalte tidligere, hvor du siger, at det er fristende at slukke ved 2-0, det gør at man måske lige overveje en ekstra gang, om man skal lade være. Fordi her kommer der en spiller ind, der ikke passer ind en til en i den her ramme, han kommer ind med noget sådan uortodokst og noget uforudsigeligt, og jamen han er bare han, han, han er bare, der, der er noget elektricitet i ham der, som jeg synes er, er unikt i forhold til det, jeg ser i Ja, interessant at se om Guardiola han også øh, fortsat vi giver ham lov til at være på den eller måde. For Quillis var jo lidt på samme måde, da han kom fra villa. Han er så blevet, ja, mere eller mindre ikke også. Han kunne også noget på egen hånd. Han er så blevet formet ind til at være den, den perfekte øh, skakbrik i det her Pep Guardiola-spil. Øh, ja, det er meget befriende, synes jeg. Ja. En offensiv øh, håndgranat, Pep Guardiola så altså, har i det her bælte. Af meget, meget skudsikre spillere spiller ellers. Nå, vi skal til Frederik Morsing på øh, Instagram. Han skriver, Brentford, tre sejrestejr. Netop som man tror, de dykker i form, så svarer de kontant igen. Bo Winter, han skriver denne søndag i Premier League. Hvem havde set et og X i dagens to kampe? Det er selvfølgelig Nottingham Forest og øh, Luthons resultater, altså sejr til Forest og øh, Urgjort til Luton Town. I dagens to kampe, Premier League bliver bare ved med at give. Mikkel, hvad? Han skriver, Uniteds genvundne kærlighed for 30 time over de seneste par runder. Og så runder vi altså lige af med en meget, meget vigtig øh, ting. Et, et, vigtigt hjørne af vores udsendelse. Fordi vi har det jo en gang med, lige med at sk altså skrue bisen på og være lidt, lidt grove i munden. Især er jeg to i er virkelig, virkelig tavlige nogle gange. Jeg har slet ikke sådan sprog. Nej, der vil jeg bare lige sige, Nick han melder altså lige tilbage, fordi han har en todelt øh, forklaring her. Han skriver... Jeg må starte med at sige, at jeg selvfølgelig kun kan beklage købet af half en half Ja, yeah, I'm that guy. Og der er selvfølgelig en hensydning til, at på et gruppebillede, og det må jo næsten være fra Stamford Bridge, der sidder han altså i ført Chelsea Brentford half en half og det er jo selvfølgelig blevet kaldt ud efterfølgende. Han skriver så, men nu havde jeg altså lovet min far, at jeg ville købe noget til ham. Og eftersom det var ham, der gav turen, så følte jeg mig nødsaget til at købe den. Også selvom det kostede en tur i brummen. Det var en kostelig gave. Men endnu en gang tak for turen. PS Skålen skal gå til de spillere, som løb hen og trøstede trompetdrengen, efter han vist nok i for Så kom han også hele vejen rundt. Fuldstændig, ja. ja. Men vi runder altså lige af, fordi en gang imellem, jeg vil sige, vi får rigtig mange fede beskeder ind i løbet af sådan en uge. Folk, der siger, ej, se det her. Ej, hvad synes du om den her trøje? Hvordan kan jeg komme til den her kamp og så videre. Det er simpelthen så skønt. Bare send besked afsted til os. Instagram indbakken er altid åben. Twitter bare tagger os i de forskellige ting. Men Sofus har simpelthen for et par dage siden sendt en, en lille, en lille anekdote til os. Han skriver, sjov lille anekdote. Jeg var i London for to uger siden og så Tottenham mod Fulham mandag aften. Turen går så hjem dagen efter tidligt, hvor jeg står i tuben med kufferter og holder tilbage fra en ældre kvinde, som siger tak. Hvortil der så kommer et meget dybt og britisk tak fra en ældre mand som fandme er Roy Hodgson kæmpe klasse og tak for Konens vegne. Nej, var, Ej, var fedt. Nej, det sagde noget mig godt. <laughs> Nej, var Stærkt. sjovt. Jamen, ja. han også han snakker jo sådan en en lidt blanding af skandinavisk, mener jeg. Ja. Æ, han har haft ophold både i, i, i svenske klubber og også i FCK herhjemme. Han gjorde FCK til mestre ja, ja. i 2001. Og et. Ja, præcis. Med Zuma. Ja, lige præcis. Ja. ja. Lige præcis. ja. ja. Var det dengang, Nå, du blev sjovt. forvekslet med at være en pige, egentlig? Det var i 2005. Okay. Det var Sumas afskudskamp, ja. men øh, der skal man dykke tilbage i afsnit whatever for sidste sæson for, for den forklaring. Ah, den, uh, den kan godt uh, tåle en, et replay. Ja, det ah. bliver ikke i dag. <laughs> tak for historien, Sofus, og uh, tak fordi, at uh, du gør os ære ved at holde tilbage mm. for de ældre kvinder i typen. Det er uh... fed historie. Ja, ja, det. Mm, yeah. Altså, var det Roy Hodgson, der var den ældre kvinde? <laughs> nu er du Nej, <laughs> ah, Han er en actionfigur, ikke? <laughs> en ja. Eller en ørn. Ja. Vi har været vidt omkring i dag. Ikke? Præcis. Det her, det var ugens tirs. Husk at blive en del af PL-klubben. Du kan skrive plklubben.dk ind i din browser, og så kan du altså blive medlem. Og du vælger helt selv. Det er for 25 kroner og op efter. Tusind tak til alle, der er medlemmer. Nu skal vi til denne uges Match of the Week. Match of the Week er sponsoreret af Power. Hele Danmarks elektronikgigant. Det er fuldstændig rigtigt. Power, som er med ombord her i PL-showet som vores faste hovedpartner. Tusind tak til det. Og Power, de har jo simpelthen i fredags det åbningen af butikken i Haderslev. Den helt ny Power Store, som du altså skal kigge forbi. Ikke mindst fordi, at festen altså fortsætter, så det gør man altså lige med landstækkende tilbud. Power tænker, det skal ikke kun være for Sønderjøerne og, alle de andre på den måde. Så der er simpelthen landstækkende tilbud i anledning af åbningen af den her butik. Power.dk er stedet, og ellers hold øje. Du kan for eksempel blive en del af deres nyhedsbrev og meget andet, så er der altså masser af skarpe tilbud i din retning og lad det være de forløbige ord i forhold til Power, som altså også er med som en lille præmisponsor i vores PL-klub, og vi skal have trukket en vinder. Lad os uh, få det gjort med det samme. 200 kroner til Power. Det går til Rune Dyrhus Andersen. Stort tillykke, Rune. Tillykke. Vi uh, tillykke. sender noget afsted til Power, som sender noget afsted til dig, og så er der altså uh, 200 kroner at uh, snolle for i uh, Power-butikkerne eller online. Det er bare med at give den uh, fuld skrald på den front. <tryk> Vi skal, skal vi, til det. Skal vi ikke bare gå videre til, til næste uges uh, Match of Week? Det største magtværk af en runde i uh, Fixers-historien her i studiet, tror jeg. Jeg har, jeg, jeg har ikke tjekket jeres resultater, nej, men, men jeg kan fornemme det på humøret. Jeg rammer virkelig bunden i disse uger og måneder. Der er så langt væk fra sidste sæson, hvor jeg er ude nummer 35 over all. Hold kæft, hvor er det dårligt, mand. Syv øh... point. Hold da kæft. Ja. Jeg river ni. <laughs> ja, men altså. Hvad får du? 15. Hold da ja. op. Jamen uh, færre nok, Daniel. Du, uh, du tager prisen i den her runde. Der var dog nogen, der gjorde det bedre end os. Uh, Mathias Dahl Knudsen, Crystal Palace-fan, han får 42 point i en meget, meget uforudsigelig runde. Det vil jeg for sige, den. det er... Ja, man det er, match er. The week. Ej, vi skal næsten lige kigge, hvad fan han har. Ramt, ja, hvad det, det er. Han. han rammer Match of the Week, uh, og så rammer han også Everton Brighton i det, og Crystal Palace sejrer 2-0 ud over, uh, over Burnley. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Han har hacket. Ja, det er han. Ja, det er sgu imponerende. I toppen, der ligger Thomas Stam Petersen, City-fan, med 388 point. Derefter følger Mads, der er United-fan, Villas og Jonathan, der er Liverpool-fans. Ikke dig, Jonathan. Nej. Det... Han er... Han, er med H. stavet rigtigt. Og så Nikolaj, Forkant. der er United-fan <laughs> på femtepladsen. pladsen. jeg er forbløffet over, at jeg stadig er i top 100, faktisk, men øh, uh, ligger på en 76. It's embarrassing. Plads. It's a disgrace. <laughs> <laughs> nu gik lyset til skabet ja, igen. Det er igen. også blevet en nogen tradition. Nej, Men uh, lad det være det for for os i den her runde ja, i, falen, i hvert fald. Ja, jeg tager er top 800 nu. Er du det? Ja, ja, det vi arbejder stille roligt op. Ja, ja. Ja, ja, det er en proces. Jeg, jeg, nej, jeg gider ikke sige hvad jeg ligger. Glem det. Super. Du kan inde på plshowet.dk få oprettet dig og spille med stadigvæk. Og hvis du er medlem af PL-klubben, så er der altså også mulighed for at gætte helt frem til alle kampes, kampstart, sådan så at uh, du løbende lige kan justere. Det gør jeg mig uh, rigtig meget i. Det har hjulpet mig rigtig mange omgang. Også gjort, at det er blevet noget værd lort. Men altså, det er, det er, altså en del af, af mulighederne. Plus, du kan lave dine venligager, så du kan spille med dine kammerater om et eller andet. Så hvis du tænker, okay, uh, Markus og hvad de ellers hedder, som bare ligger og brager igennem i toppen af, af tabellen her, det kan jeg ikke følge med i, så kan jeg altid spille om noget andet. Hvad foregår der her? Det var Jonathan, det mindede mig om, det var Jonathan, der lige satte strøm til skiltet igen om bag. Det mindede mig om introen til Dexter's Laboratorium, hvor han tænder skiltet til sidst, den måde, du satte det sammen på. Men det er jo irriterende. Nej, nej, nej. Stop. Og det er feriebarnet herovre, ikke? Ja, du skal hjem og have specialøl og tacos. Jeg er ked af at lade et oplæg til ham. Du er ikke skide ked af det. Nej, det er det. Men og, vi har jo selvfølgelig øh, fået lidt spørgsmål ind i indbanken. Jeg vil bare lige redegøre for det i forhold til, øh, hvorfor har vi valgt kampene, som vi har. Vi valgte jo match of the week i sidste uge. Det skulle jo være øh, Newcastle-Arsenal. Og så var der altså en til flere, der skrev... Altså, hallo, mandag aften, Tottenham mod Chelsea, det, det giver sig, sig selv, og det opgør har der også en historik i, i sådan, de senere år med at, at kunne lidt af det hele med både gule kort og alt muligt andet, så hvorfor ikke den? Det er simpelthen sådan, at vi vælger de matches of the week, som vi kan sidde og tale om i studiet, og det mm. kan vi jo i og med, altså ikke i og med, at opgøret ikke er spillet, det er altså mandag aften, og man skal tune ind på det, så... Det er altså hermed forklaringen Og så vælger vi derudover den match of the week, vi har lyst til. Ja, præcis. men, jo jo, Vi, og vi er jo, ikke, vi, jo aldrig sådan, vi jo blege for at vælge to, hvis vi synes, der er to på programmet, der er, der er indbydende. Men lige det der med mandagskampe, det, bliver noget råd. Ja, Simpelthen, simpelthen. Men lad os... Se en gang, hvad Tottenham og Chelsea de kan levere til os på sådan en mandag aften i november. Samme med Power, der har vi altså selvfølgelig valgt denne uges Match of the Week, og der skal vi altså frem til på søndag den 12. november, hvor Chelsea, nu bliver det Chelsea's tur, Chelsea hjemme tager imod Manchester City kl. 17.30. Mm. Det bliver et spændende opgør. Ja, og hvis det havde været for hvad, to-tre år siden, så havde det formentlig også været et den dengang Thomas Tuchel, han var cheftræner i, i Chelsea, um en klub, som stadigvæk virkelig kæmper med at få tingene til at hænge sammen, og, og få er blevet nogle resultater på benene, i hvert fald kontinuerligt. jeg forventer, det er et opgør, hvor Manchester City de faktisk kommer til at dominere. Jeg tror selvfølgelig, bliver det også afgørende for Chelsea, hvordan de kommer ind til det opgør, hvis de får point med fra, eller mod Spurs her i aften. Men, men ja, altså City er jo Manchester City, og de må bare sige sig være favoritter. Jeg vil egentlig sige, at jeg synes jo netop, at det interessante ved Chelsea, ud over at Pochettino er i gang med at prøve at få, lagt puslespillet og har rigtig mange skader, han har skulle navigere igennem. Det var alligevel at se, at man stadig kan få sat sig op til nogle af de opgaver. Vi så det for eksempel mm. mod Arsenal hjemme på Stanford Bridge. Mod Liverpool også. Jamen, der, der er lige præcis noget omkring det her, hvor spillerne jo godt kan mærke, okay, nu, nu der er der trods alt fokus på os. Der er rigtig mange, der har øh, ja, ikke, ikke regner os for noget som helst i indværende sæson, fordi de ved godt, at det er sådan et evigheds øh, genopbygningsprojekt, der lige nu er i gang med en masse unge talenter osv. Men så meget desto mere tror jeg netop, at der er grund til at for alvor holde op med det her opgør på søndag. Ja, men helt sikkert. Øh, og også fordi, at det har været opadgående formkurve på det sidste for, for Chelsea, øh, skader og leg. Øh, så går det i den rigtige retning, øh, og det er ikke uden slinger i valsen, men i forhold til, til sæsonens indledning, hvor jeg sad efter det her nederlag til Nottingham Forest og tænkte, er, er, vi bare samme sted? Jamen, så tænker jeg, at der kan godt være noget at bygge på, især med tanke på, at man forventer en kungu, der er tilbage på den anden side af landskampspausen. Hvad kan han gøre for det her Chelsea-hold? Der, er nogle, der er nogle små lys i mørket, øh, men det er ikke sagt, at jeg er overbevist endnu, men denne her uge med opgørende mod Tottenham mm. og City kommer til at give os en god indikation af, hvor, hvor vi står i det her Positino-projekt. Men de har problemer hjemme på Stanford Bridge. Det Absolut. har været et tilbagevendende fænomen her i 2023. Det siger alt, at Brentford og Thomas Frank har flere sejre på Stamford Bridge end, yes. end Positino. Ikke? Så, øh... Men det er jo selvfølgelig også, altså bolden er rundt og 22 mand og alt det der, det, det vil være et fantastisk mulighed for Positino og Co. rent faktisk at slå fast, at de mener, det er seriøst, og der er noget øh, potentiale i det her projekt. Mm. Absolut. Chelsea imod Manchester City, søndag den 12. november kl. 17.30. Det er altså der, du absolut skal have tændt øh, fjernsynet eller iPad'en, eller hvad ved jeg. For eksempel noget af det elektronik, du har købt inde hos Power på øh power.dk, eller i en af deres mange varehuse. Husk at holde øje med de mange skarpe tilbud, der er rigtig mange penge at spare, i dels på uh, skærmfronten, hvor der virkelig er, er gode bud. Jeg sidder lige nu og lurer lidt på en, en ny flødeskærm til derhjemme, så uh, mm -hmm. who knows, who knows. I hvert fald, det er vores Match of the Week, bragt i samarbejde med Power. Den var meget høj, det beklager jeg. <laughs> det er okay. Men vi er jo simpelthen nået til, til vejs ende af -H -H og dog, fordi, som jeg fik uh, løft og slør for i uh, indledningen af udsendelsen, så har vi jo en særlig præmie, vi skal have trukket om i øh, den her uge. Det er månedspræmien sammen med Travel Sense, hvor vi endnu en gang, ja, hold da op, vi er altså på vores tredje lodtrækning i den her øh, udsendelse, og det siger jo bare endnu en gang meget om, at man bør blive en del af PR-klubben. Så er det sagt, simpelthen. Så er det sagt. Ja. Mm -hmm. yeah. Sammen med Sense, der vil vi så gerne sende gode lyttere og skorstrejsere sted til fodboldens moderland, Premier League og en masse god fodbold, så vi trækker om et rejsegavekort, som man altså kan bruge til et af de mange opgør, som bliver spillet i det britiske. Skal vi ikke have trukket en venner? Det. det. Den skal altså være kraftig, den her. Sådan. Stort tillykke til Mads Tang. Tillykke, Mass. Tillykke. Kæmpe tillykke. Vi får koblet din mail op øh, med TravelSense, og så er der altså gavekort på vej til dig, så du kan komme afsted og få nyt noget fodbold fra verdens bedste liga, simpelthen. Hvor er det en udsøgt fornøjelse at se så mange være medlem, blandt andre dig, Mads. Det er nu resulteret i en tur til, til det britiske, men altså også i sådan en helt generel form. Det er, det er dejligt at se listen med gode mennesker, som mm -hmm. rigtig gerne vil støtte op om det her. En tidlig julegave. Det må man sige. Det, ja, altså det kan noget. Det kan noget. Gerne Det kan Så er det godt, godt for, at vi snart skal afsted igen. Ja, Simpelthen. Ja. ja. Oh, der er ikke lang tid til ikke februar. Det. Ja. Men du, du, du lover at melde ind, når, når vi er klar med gruppeturen. Ja, det skal du, du er lidt vores rejseleder jeg på den synes, her vi har lagt hens rundt omkring. jeg det? tror, folk <laughs> efterhånden har regnet ud, at vi, uh, vi skal afsted en tur til Manchester. Ikke? Hvor er det godt. Hvor er det godt. Vi glæder os rigtig meget til Fossi den tur. <laughs> Nej. Vi glæder os rigtig meget til den tur også, og vi glæder os rigtig meget over, at så mange har lyst til at være en del af PL-klubben. Den her uges udsendelse blev bragt i samarbejde, som altid, med Power. Husk at tjekke dem ud, for de støtter nemlig os. Så næste gang, du står over for flere leverandører af hårde elektronik, hvad ved jeg, vælg lige Power. Og så når du køber, jamen det kunne være din nye fladskærm eller iPad, eller hvad ved jeg, så fortæl gerne de gode Power-folk. Hey, det er på at jeg hører pl På den måde, så kunne det altså være, at Power lyst til at blive, det tror jeg, det er i hvert fald en fornøjelse at have dem med ombord. Det er også rigtig, rigtig glædeligt, at HelloFresh har lyst til at være med ombord. Hvis du er blevet overbevist om de mange taco-muligheder fra Clark eller alt muligt andet godt, så er det altså hellofresh.dk. Husk at bruge koden HFPL. Udover at du sparer 1200 kroner og får den første kasse med fri fragt, så er du altså også med til at bakke op om os sidst, men ikke mindst plklubben.dk. Og ja, hvis du nu sidder tilbage og siger, jamen jeg har både måltidskasser og hvidevarer og alt muligt andet, så kan du altså som altid give thumbs up til de ting, du støder på på sociale medier. Fem stjerner i vores retning. Subscribe til YouTube, og jeg skal ellers komme efter dig. Eller også kan du fortælle en ven eller et familiemedlem om de gode muligheder for at sikre sig hårde hvidevarer <laughs> og et sundt og nærende måltid. Fra så Gør det lige. Sådan. Så bliver vi så glade. Lige nøjagtigt. <laughs> Vi, vi er nået til sådan en trend nu, hvor det er jer, der, der lukker, lukker ned. Du skal have æren i den her uge. Hvad skal Så, jeg sige? Jamen, uh, det skal vi ikke fortælle dig. Nå, nå, nå. Ja, men uh, jeg glæder mig rigtig meget til at kunne holde det uh, fri her. Så! Uh, <laughs> Men endnu en spændende uge, vi går i møde rent fodboldmæssigt. Der er jo Champions League og for nogens vedkommende Europa League og for andres vedkommende Conference League. Det er fandme ikke at lukke udsatsen, det der. Det der, <laughs> det er trompetdrengen. <laughs> ja, det er trompetdreng. Ja, jamen uh, tusind tak for den her gang. Tak fordi I lyttede med. Tak fordi I så med. Uh, tak fordi du har gået op, Clark. <laughs> Selv tak. Og til dig, Daniel. Kan jeg have det tak. rigtig, rigtig godt. Vi ses på næste mandag. PL-showet er produceret af Kvartrup Media, der også producerer NFL-showet, golfshowet og Born Unplugged. For fodboldappetitten stillet med Kvartrup og Elming i NFL-showet, bliver opdateret på alt for golfens verden i golfshowet og hopper ombord i skarpe analyser om dansk politik i Born Unplugged. Alle podcasts, du finder der, hvor du hører pl -showet. Vi er tilbage på mandag. Tak fordi du lyttede med.